Hej og velkommen til Masoud Vahidi podcast. Og det her er en speciel udgave, som nogle gange... Det er det begyndt at være specielle udgaver under coronaen, hvor jeg vil gerne drikke mig fuld, og så inviterer folk hjem til mig. Så en god undskyldning for lov til at drikke noget alkohol. Du har simpelthen inviteret din dame ind i studiet. Ja, min dame? Jamen, hun er ikke det første gang, hun har været med til at drikke, wow. For alle de andre gange har hun ikke været med til at drikke, fordi så det har ikke, det bare ikke passet, for min telefon er faldet ned. Ja. det var Christina, der faldt ned. Jeg har set det, derfor hun aldrig blev inviteret ind. Så er Christina med? Ja. Det er i, for første gang i et podcast i rigtig lang tid. Mhm. Men det er jo ikke første gang, du er med en podcast. Du har også, jeg har lavet et nyt koncept. Ja, jeg har lige lavet et nyt koncept. Det er meget spændende. Ja, har du hørt det? Ikke nu, men jeg har læst om det. Ja. Ja. Jeg har hørt, at der er nogen, der allerede sender breve til jer. Ja, ja. Og så det er de andre to er jøden, jødens kæreste Christina Schröder. Ja, ja, ja. Ja, jeg er sikker på, at vi er alle sammen med. Men ja, vi er der kommet brev, for vi lavede sådan et love-afsnit, hvor vi folk kunne stille spørgsmål. Er det kommet spørgsmål ind til podcasten? Mm. Igennem Evas? Igennem Evas er der, ja. Ja. Mm. Altså, nu vil jeg lige sige... Der er også kommet et fra mig. Ja. Nå, ja, det er men ellers vil jeg sige, jeg er jo card-carrying eks-medlem af Sara Bros Hjerteflimmer. Ja. Jeg var med i Hjerteflimmer 3 gange i 2007 og 2008. Så, Ej, du skal da være special guest i vores... Jeg kan godt lige droppe noget heavy knowledge. Du åbner ikke den der bare. Det er den, jeg ved, jeg ikke kan lide. Og så har vi lavet sådan en øl-tapas. Christina kom ind, og jøden kom så med en øl-tapas. Så vi skal smage på øl, mens under podcasten. Ja. Men Hjerteflimmer er måske det bedste TV-program, det nogensinde eksisterer, synes jeg. Altså nu, jeg ved ikke, om jeg har nævnt det her før, men det har jeg sikkert, fordi det er stærkt et... Det er det bedste TV-øjeblik for mig nogensinde. Ja. Fordi det er jo folk, der skriver ind med et problem, og så har de sådan et panel, ligesom fredagspanel, så sidder Ibi Støvring og Simon Juhl og mig, og folk de sådan skal lytte til os, som om vi ved noget om kærlighed og kan give dem god råd. Men så tager det også, så har de sådan et segment, der hedder Sig det med blomster. Oh, og så, så er der sådan en eller anden, der siger sådan, nej, men jeg har gået og flirtet med en pige nede på skolen, og jeg kan ikke rigtig få det sagt, og så kommer Score Emil, eller Sara Bro selv så ud, og har en buket licenssponsoreret blomster med, og så giver de så til den her raske unge, det var altid gutter, den her ungersvend, så får hun så de her blomster, og så tager de ud og filmer, og det er også sådan det svære at sige nej, når der er kamera på, det er lidt faktisk et bagholdsangreb, men så... Var jeg så inde i programmet, og så er der sådan en dude, der skal sige det med blomster, og han viser et billede af hende her, og jeg er sådan, okay, altså, du har alligevel ret meget selvtillid, og det er sjovt, at du ikke allerede har gjort det, men okay, ja, fint nok. Nogle gange så skal det jo bare være på tv, og så tager kameraet, og de tager med ham der duden hen til hans udkårne, og så banker han på, og hun åbner døren, og hun er bare sådan, det er bare, ufedt det her, det er slet ikke fedt det her. Og imens ham der sådan står sådan, ja, men jeg tænkte jo, om det kunne være hyggeligt, så kommer hendes, jamen han må enten være sådan en knallertbølle, der gik i første G, og de andre de gik i 7. eller sådan noget, eller han bare var blevet ramt af puberteten rigtig hårdt. Han lignede sådan en håndboldspiller, ja. Der var en halv meter højere end både hende og ham, og så kommer han sådan bare bagved hende, og sådan lægger armene ned over hende. Rundt om hende. Sådan rigtig, hvorfor står du og snakker med nørden, skat? Og ham der nørden, han bare står med de blomster, man kan bare se de visner i hånden af ham. Altså, sig det med blomster. Sagde han det så? Sagde han det til hende imens? Han fortalte simpelthen så, hvad hans mission mens var. Mens han stod der med ham. Og sådan, nej, det bliver... Ej, hvordan var det at sidde inde i studiet og sidde og kigge på det? Min tæer, altså jeg tabte alle negle, fordi at min tæer de bukkede så langt bagud, at jeg rev først hul i bunden af mine sko. Mange tak. Så, hvad er det, vi drikker nu? Tak. Jamen, den kommer nu. Jeg vil lige vente, til du er færdig med det. Nej, mine anekdoter, de kan altid afbrydes for øl. Nej, men så bliver der afbrudt af en anarkist. Blood Orange Nice Beer. Vi skal lige starte med at sige, at jeg er med i så meget sponsoreret lort, at jeg lige skal starte med at sige, det, det her det er ikke sponsoreret. Vi har selv været i Bilka og købe dem. Der var 5 for 100. Det er ikke 5 for 100. Yes. Lad os smage på den. Skål. Cool. Den kan også smage blodappelsin i hvert fald. Mm. Den er god. Lækkert. Den er meget den kan jeg godt lide. Ja, det kan jeg også. Det er sådan lidt ladylike. I lavede også, Masoud og Oliver lavede også noget for
Royal Unibrew. Ja, jeg tror faktisk, vi drak det her. Der var Anarkist. Jeg tror faktisk, den her måske var med i det. Det var også noget med, hvor de blev... Var du med i det, Jøden? Ølsmagning, sådan noget, hvor du... Nej, desværre ikke. Og jeg er ellers meget entusiastisk omkring at drikke bajer. Ja, det var da mærkeligt. Jeg skulle da bare have anbefalet dig. Det må være en anden gang. Ja. Men det, jeg kan lide ved Hjerteflyveren, vil jeg sige, det bedste ved det er, at det går helt galt jo. Det er et program, hvor du ved godt, det højeste kan være, at han får sin livskærlighed. For da man var lille, var det det, man ønskede sig allermest. Gå ind til hende der pige, man mest forelskede, og få lov til at få det. Eller så kan det ske det værste nogensinde. Der står en kæmpe dreng bag ved hende. Og så holder om hende, men du står med blomster, men og det kan også ske. Men det er jo det, jeg kan ikke huske de ni andre. Jeg kan huske den her. Ja. Faktisk der... Hende der, jeg tror det var hende, der spillede Precious i filmen. Hun var med i sådan et amerikansk tv-show, hvor hun så sagde, at hun skulle på en eller anden, hun skulle til et eller andet bal eller sådan noget, så sagde hun, at hun gad vildt godt, at Justin Timberlake, det var før Justin Timberlake, han var med i Britney-dokumentaren, og han var upopulær. Det var hot Justin. og hun gad vildt godt, at han skulle invitere hende ud. Og sådan, ja, og de snakkede med Justin, og sådan, ja, det kunne være dejligt. Jeg ved jo aldrig, om det skete. Men jeg ved, at i Hjerteflimmer, der var der en pige, hun var tømmer, og hun brokkede sig over, at de der gutter der, de var nederen over for hende, og de behandlede hende faktisk som en af gutterne, og hun var jo en lady. Det var sådan lidt omvendt af, hvad man kunne forvente, der blev sagt. Mm. Og hun ville sgu gerne på date med sådan en pretty boy, med en model. Og så fucking ikke, om de hookede op med Oliver Bjerghus. Yeah. Og der, jeg var bare sådan, så til afslutningsballet af Hjerteflimmer, så kom der var live musik, jeg spillede der blandt andet, men der var også en lykkelig ung dame, der var på date med Oliver Bjerghus. Og jeg ved, der var jo selvfølgelig ikke hverken finger eller fucking garanti, men hvem ved, ja, hvad der skete der? Jeg tror altid, der er finger garanti, når det var. Jeg skulle lige til at sige det samme. Ja. Get your gram song. Det er dejligt at høre. Det var Instagram song. Ja. Jeg så det her Justin-dokumentar. Ikke Justin-dokumentar. Nej, Britney. Ja, men... Den irriterede mig ret hurtigt. Den var kun en time, og de springer bare over alt. De springer bare alt muligt mærkeligt, noget der sker. Og så er det bare sjovt, for en ting, der er rigtig... I starten af det mærkeligt, skal vi bare lige sige, var, at Lauren... Man ser Lauren Hill være på toppen af hitlisterne. Og så siger de bare, så kom Britney... Det var boybandens tid. Så kom hun på toppen over dem. Nej, hun smed en sort dame ned fra hitlisterne. Britney Spears, en hvid kvinde fra sydstaterne. Altså, det er den mindste woke nogensinde. Mm. Ej, men den dokumentar, den er bare sådan helt indsporet. Altså, det er lidt ligesom, at man hører kun det, som de gerne vil sige. Altså, men det elsker jeg. Ja. Jeg elsker det. Jeg elsker at dyre det. For jeg er sådan, ja, free Britney. Jeg følger hende også på Instagram. Jeg elsker at følge Britney på Instagram. Og jeg vil ønske, at jeg havde lavet en podcast omkring. Analysere alle opslag, hun lægger op. Jeg vil elske det. Det er så konspiratorisk, at jeg synes, det er sindssygt. Det er den der smiley. Det er ikke den, hun bruger. Mm-hmm. Hun bruger nogle andre smileys. Ja, hun kunne aldrig finde på at lave den blinkende gris. Jeg vil elske at gå dykke ind i det, fordi det er fantastisk. Og så plus, altså det er ligesom ham der, de flyvende pyramider, man. Altså det er sådan, de der er sådan, ej, faren, han elsker hende ikke. Men vi har jo en podcast om Britney, så vi er jo de sande autoriteter. Mm. Vi skal skaffe hendes sikkerhed. Du ved bare, hvis hun endelig kommer ud, så er der nogen, der kommer og siger, du skylder. Ej, Britney, hun er bare helt anderledes, efter hun er kommet ud. Hun var slet ikke ligesom dengang, hvor hun var i fængsel, altså. De er hjerneværskede. De er hjerneværskede. Det er ikke den rigtige Britney. Eller noget. Jamen, hvad kan hun ikke bare sige på sin Instagram, at hun har det godt, og der er ikke nogen, der skal spolere om det? Det har hun også gjort. Okay. Og hvad betyder det, tror du? Okay, ja. Hun blinkede jo, hun lavede jo... Så lavede hun sådan, bagefter lavede hun sådan... Så havde hun en cool bluse på. Ja, og det betød noget. Ja, okay. Ja. For 2 år siden, der var vi jo på... Vi tog fra København for at tage på Skanderborg Festival, som vi jo har gjort lige siden vi lærte hinanden at kende. Og Skanderborg Festival, hvad var det for en smil? Det var lidt godt smil, eller noget smil. Okay, det er lige en bedre sådan, ja. Ej, det er mere fordi, at når vi så skal på Skanderborg, så skal vi sove i din mors seng, som er sådan en enmands seng. Og der, skal det? Jeg kan næsten, altså vi kan ikke være der, altså Michael... Jamen det næste år, så siger jeg, at hun ikke må sove der, så siger jeg, at min mor, hun skal lade være med at sove der. Kan du huske sidste gang, der sagde du, at Carsten Gren skulle sove i den seng, og vi skulle ligge i sin anden luft, mand? Sådan en luftmadras, ja, sådan stor, der er ikke noget luft i. En stor, dejlig luftmadras. Ej, skat, ja, næste år, der gør vi det anderledes.
Du kommer ikke med på Skanderborg Festival. Nej, så på Skanderborg Festival, der... Jeg var jo sådan lidt bitter over, at vi gik hjem i stedet for at se Kim Larsen. Vi kunne have set Kim Larsen. Hans sidste koncert kunne vi have set. Og så nu er jeg sådan lidt, vi kunne også have set Britney. Men den droppede vi også. Ja. Hvad er værst? Britney. Ja. Jamen jeg har... Ja, altså, ja, jeg vil jo til hver en tid se Britney. Men ikke, hvad er værst at gå glip af? Britney. Åh, okay. Kim Larsen sucks. Kim Larsen er ikke så god. Ja, okay. Fuldstændig ærlig. Han er altså, noget så opligt. Han er ikke så god, at han heller ikke. Det er sådan en dansk ting, hvor vi lader som Kim Larsen er god, som Dirk Passer var sjov. Du kan bare købe en live-DVD, skat. Lige nu er jeg så bild. Hvad hedder vores udenlændingeminister? Ham AGF-fanen fra Brøndby? Jeg ved. Ej, nu, jeg kan ikke huske. Udlændingeminister, ja, var det du sagde? Hvad hedder han? Altså, jeg ved, hvem Jeppe Kofod er. Ja, nej, det er udenrigs. Nå, hvad hedder han? Ja. Vores Adolf Eichmann, eller hvad? Nej, han er også nok. Han kan også ud af... Han er også nok. Ja, ja. Hvad hedder han? Han bliver... Ja. Han bliver... Nå, han bliver Nå, Mathias... Mathias Kasparaj. Ja. Han kommer... Du kan ikke sige, at Kim Larsen... Det er en lang en for ingenting. What? Han kom, hvis man siger, at Kim Larsen er whack... Plus, at lige nu han, har jeg lagt mærke til, den eneste, der sidder og spiller på det her, den her du, der er Dannebro, det er... Vi brænder den bagefter. Hvad var det, du ville sige med ham? Jeg vil sige, at vi kunne have set Kim Larsen skat, men vi gik både glip af Kim Larsen og Britney. Jeg vil bare sige, at jeg så Britneys cirkustur, og jeg nød det primært, fordi jeg var rigtig fuld. Mm. Altså, det var det ene, og vi havde skolepig... uniform på. What? Ja. Dansede I også den der serie, hun kan... Det kan jeg ikke huske. Nej. Men jeg røg indenfor, og det måtte man ikke. Og så, jeg var virkelig fuld til den koncert. Det var sjovt, fordi det var nødvendigt, tror jeg. Var folk klædt ud ligesom hendes videoer? Fordi jeg kunne forestille mig selv... Nej, det var overhovedet ikke. Jeg var klædt ud ligesom Toxic-videoen, hvor hun har den der slange på. Den der store hvide albino-slange. Folk var lidt halvkede, men det var en skidegod koncert, og... Ja, det var vildt fedt. Altså, alt var jo, playback. Mm. Det hele. Det er da også fint nok, er det ikke det? Ja, det var bare dans. Jo. Altså, og så havde jeg håbet på, at der var nogle dyr med på scenen eller sådan noget, men det tætteste, der var, det var dværge. Det var der alligevel dværge. Ja, der er dværge. Men det var ikke mere dokumentar. Det tætteste på noget anderledes. Det tætteste på noget, der er lidt anderledes. Mm. Så du så også Lady Gaga i parken? Nej. Nej, det tror jeg godt, du ville kunne lide. Ja, helt sikkert. Der var en form for dyr med i hvert fald. Ja. Ej, jeg vil så... Næste gang. En form for dyr, ja. Det var meget fedt. Jeg fik i hvert fald fladelig ud til koncerten. Du, Christina, du prøver at sige, at altså, mellemting mellem dyr og mennesker er dværge. Ja. Det er mellemkategori mellem to der. Jamen, det er bare... Altså, jeg har misforstået Game of Thrones. Ja. Ej, det kan jeg godt se. Jeg vil så gerne til en Lady Gaga-koncert. Jeg synes, at hun er så mange... Lady Gaga er inde i det musik på samme måde som... hvad hedder det der... Det der drinks med brus i, som... Soda Stream? Nej. Kombucha. Nej, tæt på. Breezers. Nej, tæt på. Breezers, det er meget mandligt. Smirnoff Ice? Nej, jeg kan ikke engang huske det. Jeg ved. Ligesom sådan champagne-agtigt, bare meget billigere, det koster 30 kroner. Nå, det er der Sang om Bach. Asti, shit, Asti. Du drikker. Asti. Nå, Asti, det er Christina, godt. Hun elsker Asti. Jeg hun elsker er den perfekte kæreste. Asti er det bedste i verden. Det er det. Men vi kan ikke købe det jo. Vi kan aldrig stemme en fest. Hey, drenger, jeg har Asti med. Nå, nej. Men det går hen og siger, ikke street respect, hey, nej. Må jeg gerne smage på din Asti? Det gør jeg hele tiden. Hvis du havde Asti med, så havde jeg smagt på det. På samme måde Lady Gaga. Jeg kan bare sige, hey, lad os sætte Lady Gaga på. Men når det kommer, telefon, jeg elsker det. Jeg tror faktisk, det var Alejandro. Hvis jeg kom herop, og du så sagde sådan, hey, jeg har Lady Gaga på anlægget, og der er Asti i kopperne. Så jeg var sådan, kommer der bitches? Nej, du kan. Nul bitches, men flere drenge. Undskyld, jeg mener. Fedt, har du inviteret kæresterne? Ej, næste gang du kommer, eller I kommer hjem til os, så er der Asti. Vi har lidt Asti, ja. Vi har forskellige Astier. Vi har mange forskellige Astier. Det er virkelig godt. Og Lady Gaga har vi også. Det kan vi sagtens fikse. Jeg kan virkelig godt lide Lady Gaga. Ja, fordi vi har en streaming-tjeneste. Ja. Altså, jeg skulle lige til at sige. Altså live. Ej, hun spillede jo... Dengang hun spillede, var hun jo på La Fontaine at spille. Efter hun havde lavet koncert. What? Mm. Tog hun lige sådan en hemmelig efter?
Nå, ej, er det ikke sindssygt? Det vil jeg så fucking gerne have set. Det er da hun spillede i Tivolis koncertsal med ham der, Tony Bennett. Ja. Det er så gerne jeg har tænkt på, med streamingstjenester er. For jeg tænker på, at det, der sker med musik, er, at man kan få alt igennem hele verden. Så hvis du... Næsten alt. Du kan ikke få Kelly længere. Kan man ikke? Hvorfor? Altså, jeg tror stadig, er han ikke på Apple Music, eller hvad? Eller var det faktisk dem, der tog ham af? Jeg kigger lige. Pas på med Google. Du må ikke gå ind, altså, så kommer politiet først hjem til os. Nå ja, okay. Men hvorfor kan, fordi jeg ved, at jeg kan købe Mein Kampf, når jeg har lyst til det. Altså, den findes alle steder. Hvorfor kan jeg ikke høre R. Kelly? Hvorfor er det værre? Fordi, altså, det kan godt være, at Hitler, den udligner lidt sig selv. Ja, ja, 6 millioner, men han var vegetar. Så, den udligner lige sig selv. Jeg tror, det er noget at gøre med, okay, folk... Jeg har lige set den der nye Woody-dokumentar. Woody Allen-dokumentar. Ja. Har I set den? Ja. Men der er der en, hun siger sådan... Jeg kommer ikke til at se en Woody Allen-film, før han er død. Ej, det var vildt wack sagt. Sådan, hvad betyder det? Ja. Jeg forstår den godt. Ja. Altså, betyder det så får han ikke nogen penge ud af det nu, men det gør hans 21-årige... Hans bog må jo godt. Ja. Altså, jeg forstår den faktisk godt. Ja. Og hun var ikke den eneste, der sagde det. At det der problemet er jo, at... De er jo geniale. Eller mange af filmene er jo sindssygt gode. Ja, ja, ja. Og det er skidesvært, at han så... Hvis det var mit gamle VHS-bånd, så kan det højst være sådan et problem med, at vi skulle dyrke ham. At det ville være svært. Men når det er på streamingtjenester, så er der jo faktisk en betaling i, at man ser det. Mm. Og filmen bliver jo ikke dårligere. Men altså, han bliver jo ikke mindre pædofil af, at man ser det, efter han er død. Nej, men det er ikke det handler om. Det handler om, at han ikke må få pengene. Ja, nej, men altså, det må hvis pengene går til boet, altså hvis pengene kommer til ham, altså han kommer jo ikke til at bruge alle de her penge, så det er jo nogen, der skal arves af hans familie. Altså sådan. Så man skal enten boykotte ham 100%, eller også, så skal man bare sige, nå, jeg kan godt leve med, at du er et fucked up menneske. Og han kommer ikke til at bruge så mange penge i den tid, han har tilbage. Nej, lige præcis. Jeg fik lige 7.800 kroner. Ja. Og jeg tænkte, nå, det er fedt, jeg lige fået 7.800 kroner. Jeg tænker ikke, at Woody Allen har sådan, fuck, jeg håber, at folk de har tjekket Annie Hall på Netflix, fordi jeg skal have Annie Hall og Manhattan og Murder Mysteries pengene, fordi ellers er der ikke, så er der ikke julegaver til... Nej, det er jo det. Det forestiller man sig ikke. Det er også derfor, den biologiske, de to adopterede og de fem skæve. Jeg er jo bare glad for, at han faktisk har adopteret de der andre, altså nogle af hendes børn. Så hende der... At de Moses. Ja, og hvad hedder hun, hende, han har misbrugt. Dylan. Og Dylan. Han har adopteret hende, så det vil sige, de penge, hun arver jo halvdelen af hans. Ja, hun skal bare... Nu ved jeg ikke, hvordan uskiftet bo og tvangsarveri og sådan noget det er. Fordi han har jo en ung kone, og hvor lang tid kan hun sidde på det, og man kan ikke fraskrive... Er det ikke tvangsarv? Jeg ved det. Eller hvad? I don't know. Men jeg tænker på, om børnene, det bliver ikke mindre bollet. At man ikke ser hans film. Og det er ikke som om, han tænker på, hvis det ikke ser min film, så skulle jeg ikke have bollet den. Han havde lyst til at gøre det uanset hvad. Det er ikke en straf ikke at se hans film. Det er en straf ikke at invitere ham til alting. Ja, ja. Det er en straf, og det er en straf ikke at medvirke i hans film. Vi som menige mennesker kan ikke gøre en fucking skid. Dig som filmanmelder kan ikke gøre en fucking skid. Skuespillerne kan sige, nej Woody, vi vil ikke medvirke i en fucking film, for du er en fucking forbryder. Altså man kan sige, i hvert fald de kan gøre noget. Fremadrettet er det jo, og der, det er et gode ved film, eller dokumentaren. Spoiler alert, i afsnit 4 går de jo faktisk ind på mange af de folk, som vi sådan, Josh Brolin, som jeg ser som værende sådan fucking mand lavet af cement og autoritet, og han er sådan en, Woody, yeah. Hey, Woody, vent om, vi skal have taget et billede sammen, og sådan noget, sådan en helt fangirl crusher på ham. Der er mange, som der... Nej, men bare sådan en som Diane Keaton, altså sådan, som taler godt for ham. Ikke? Og hun er jo bare en kæmpe stjerne, ikke? Hvor man tænker sådan, what the fuck? Jamen, som Gud siger, jamen, uden ham havde jeg ikke haft en karriere. Ja. Ja. Ej, Diane Keaton, nu stoler du en lille smule for lidt på dig selv. Ja. For du er en vildt dygtig skuespiller. Du skulle nok være blevet til noget uden ham. Det er uden ham, så har du ikke været med i Godfather 3. Det havde været skrækkeligt for dig. Nå ja. Ja, har I set den der med hende... Hende fra Mockingbird-filmen, hvad hedder? Jeg glemmer navnet. Hun hedder Sandra Bullocks. Jeg har fuldstændig glemt navnet. Er det ikke Sandra Bullock? Nej, hende, som alle folk synes er rigtig pæn. Hende, der havde Fappening.
Nå, hende, der kom nøgenbilleder ud af, hvor alle fattede. Hun hedder Jennifer Lawrence. Lawrence. Jennifer Lawrence. Yeah. Men jeg kan finde sådan en klip med hende, hvor hun er for sådan noget priser til awards, hvor hun bare takker Weinstein for alle mulige ting og sager. Han er med i talkshow, så bare, han er den dejligste. Og du er lige derovre. Yeah. Og så efter han bliver taget, så er hun i Colbert, hvor hun bare, ej, han var bare den værste mand nogensinde, der begynder at drikke alkohol. Sådan. Jamen, du har jo, du vidste, alle den tid har du brugt på at rose ham. Og med det, efter han bliver taget, er du med på Svinham til. Der findes også den der ubalance, at folk, det er, også for, altså, det er for sent nu. Mm. Du har været en del af det her spil her. Ej, men der må du sgu også indrømme, at hvis der er en eller anden, som der har været en lægelig autoritet i Irak, der sådan, og jeg vil også gerne sige, ud over Nobelkomiteen, vil også gerne sige tak til Saddam Hussein. Jeg har altid stemt på dig. Mm. Du er grund til, at vi ved, at demokratiet det eksisterer og virker. Og så når han så falder, så siger jeg sådan, nå, han var forresten et røvhul, det var hans sønner også. Dengang så sagde du, og Weinstein, han havde jo altså en Saddam-agtig magt. Det er jeg også enig med dig, men det er bare, på en eller anden måde forstår jeg det godt, at man skal gøre. Men det eneste, men, det er bare... fik hun mere end trusler? Du tænker på, fik hun det dæk? Det må være nogen, der fik det dæk. Det er nogen, der fik det dæk. Og de kommer ikke ud og siger, hey, jeg fik den her rolle på grund af det dæk. Det er nul, der har sagt det. Bare gå ud og indrøm det, for det vil være modigt i min verden. Ja, det er der faktisk flere, der har sagt. Er der, ja, hvem har sagt det? Ashley Judd, tror jeg. Altså, hvad hedder det? Jeg burde have fulgt med af det her, i stedet for bare at skal vi lige starte med at sige her? Vi skal se Catch and Kill. Har I hørt den dokumentar? Catch and Kill, har I læst bogen? Det er Ron and Farrow, der har lavet den. Nej, hvad hedder den på dansk? Catch a Keen? Det skal vi se i hvert fald, tror jeg. Det lyder sådan. Lige nu, vi drikker Bird of Prey IPA. Det rimer. Hvad hedder det? Bird of Prey IPA. Jeg tror, vi har betalt 20 kroner for meget for den her, bare på grund af dosen. Den indgik i det samme tilbud med 5-400 i Bilka. Nice. Ja. Og der er humle og gær i. Godt. Ej, det vi burde gøre, Masud, nu har jeg faktisk en rigtig god idé. Mm. Vi burde gøre det, at vi skal lave en ølkasse, som man kan købe. Og så laver vi ølsmagning i podcasten, og så sidder man hjemme, og så vurderer man det. Ligesom nu. Nå, det er meget smart. Det skulle vi bare gøre sådan hver eneste lørdag på den måde, i stedet for... Ja. Meget smart. Skal så få sponsorater for nogen, så vi har den der podcast, som folk skal... Ja. Jeg vil bare forsvare min holdning omkring Jennifer Lawrence, vil jeg lige sige. Nå, ja. Det, hun kom ind og sagde, var ikke noget med, jeg er ked af, at jeg kom til at sige det omkring ham. Okay. Hun sagde bare, vi har altid vist ham et røvhul. Og det var endelig, at det er nogen, der kommer og siger det. Hun siger aldrig på nogen tidspunkt, at hun var med på holdet. Hvis du kommer bagefter og siger, fuck, det var hårdt, jeg blev nødt til at gøre det her ting. Men han var et røvhul, så er det én ting. Hvad hedder hvis ham? Undskyld, ja. Ja, det var bare en ting, hvor hun bare sådan siger, I skulle bare vide, hvor stor røvhul han var. Og jeg har altid synes han var et røvhul. Det er sådan det, hun siger i programmet. Og det synes jeg er et problem, hvor hun lader som om... Ham der ikke er gay, der laver Family Guy, hvad han hedder? Ham der ikke er gay, der laver Family Guy? Ham der laver Family Guy, hvad hedder han? Seth MacFarlane. Altså, han var vel den, der kaldte den. Hvor han netop skulle sige sådan... og alle... tillykke til... Og så hvis man vinder en Oscar, så er man stor nok til, at man kan få en... så er man stor nok til, at man kan få en pris på baggrund af sit talent, fordi man har en Oscar. Og man ikke længere skal... Kan I jo høre noget skørt? Ja, hvad er det her? Hvad er det? Er der Copenhagen? Der sker noget i Copenhagen, faktisk. What? Jeg ved ikke, om det er... Men jeg ved ikke, vi burde kunne høre det herfra. Jeg tænkte, om det var min telefon, der larmede. Skal vi det? Jeg... Det er nogen, der holder en fest. Er det nogen, der holder en fest? Ja. Det er derfor. Fest. Hey, vi ringer til Mette Stikkerlinje. Ja, det skal vi gøre. Hey, Mette. Josvi Nick Larsen. Der er nogen i området, der holder en fest. En stor fest. Hey, på mandag, der må man jo være 10. Det er fucking ondt. Udenfor. Hvorfor Nej, 10 er udenfor. Jeg tror det var faktisk 10 lokale, for jeg synes bare lige, du ved det jo sikkert, når du har play med det. Det er mega ondt at gøre det på en mandag. Det er sådan noget, man skal gøre fredag aften. Ja. Fredag kl. 18, der kan du fucking mødes med 10. Nej, det er bare udenfor nu. Man må stadig kun være 5 indenfor. Men hvad gør man egentlig nede i svingerklubberne? Jeg ved ikke, om de... Jeg tror, de gælder som træningscenter. Så det vil sige, de har lukket nu? Ja. Okay. Men de må jo gerne holde åben. Jeg tror, de gælder ligesom kirkerne. Skal de spritte af, egentlig? Det ved jeg ikke. Nej. Kan vi lige forklare, at hvorfor du ved så meget omkring sprit, hvad hedder det, svingeklubber, hvorfor du bliver spurgt ind til omkring svingeklubber?
Jamen, jeg ved noget om alle, fordi jeg har altid og fucking at læse de der coronaregler. Det er timer i døgnet. For at finde ud af, hvornår jeg må åbne op. Christine spørger, for det var en sådan intern joke omkring, at vi skal have en swingerparty her. Og så nyder det bare som om, ja, vi går til swing. Jeg har ikke noget imod at svare på spørgsmål omkring swingerklubber. Altså, nå, nu ved jeg ikke, er der kamera på? For ellers vil jeg sige, vi sidder jo nøgne alle sammen. Ja. Og jeg har allerede lige flettet mig en lille smule, så det ser større ud. Hvis I hører sådan en gummigris, der siger, så er det enten hundene, der bider i den, eller Masud, der sidder og pumper den op. Og skat, når vi kører hjem fra Copenhagen, og vi mister hinanden, så har vi også et sted, vi mødes. Det er faktisk swingerklubben. Ja, det er sådan lidt, hey, jeg kan ikke finde dig, jeg kan heller ikke finde dig. Hvor skal vi mødes? Hvad med City Swingers? Okay. Nå, der mødes I altid ved City Swingers. Ja. Problemet var, at vi havde ikke aftalt, om det var indenfor eller udenfor. Så den ene stod derinde. Jamen, det var fordi, jeg væltede på cykel og skulle finde hende, og jeg kom helt forpustet derned. Og hun kom helt forpustet ud derindefra, og så cyklede vi hjem. Det overrasker mig ikke, at du væltede på cykel. Nej, det var en god dag. Ja. Det er virkelig god, det her. Ja, det er dejligt. Cool. Det er dejligt. Det er fresh. En af grunden til, at vi skulle finde ud af, hvad den her podcast skulle handle om. Vi skulle finde en grund til, at vi lavede den her podcast, den afsnit. Vi tænker på, vi kunne snakke omkring gaming, tænkte jeg. Fordi, jeg ved, du er en stor gamer, Christina. Nej, ja, vi er bare sådan en nørd. Ja. Gamer-nørd, ja. Og det er Michael jo faktisk også ret meget. Og det er du også, og det er du også. Præcis. Jeg er noget lidt nørdet. Men du spiller rigtig meget mobil. Jeg spiller mobil gaming, som er også gaming. Det er også gaming. Mm, det er det nemlig. Ja, men det er det faktisk sådan lidt, om du er ikke rigtig gamer, hvis du sidder og spiller Candy Crush. Bare sådan et, det kommer an på, hvor lang tid du bruger på det. Altså ja, sådan, og hvor langt du er. Jeg er i hvert fald ved nogen af 2.000 eller andet. Ja. Det er for langt. Det er det. Lige meget glad. Ja. Det er for langt. Det er det. Hvor meget min mor er på? 3.000 eller andet. Det er fandme også vildt. Jeg sad i går, mens jeg spiller PUBG online. Så jeg spiller Duo med min homie Bino. Og han har så været så elskværdig at sætte lyden på anlægget, sådan jeg også kan tale med de to andre, der er i stuen. Han er sammen med Milo og Reje. Og de siger så, Michael, ved du godt, at Ronny, han har spillet 287 døgn? What? Jeg var sådan, shit. Og så begynder de sådan at brække ned. Det er ikke bare en studenter. Det er en PhD, du kan tage på det. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Er du klar? Ronny, han har en PhD i PUBG, men det er jo vanvittigt. Det er jo vanvittigt. Ronny, er det ham med spoken word, sagt det? Nej, det er bare Ronny Albino. Ja, altså jeg forstår godt, PUBG, det er en af de spil, som... Det er det sidste spil, jeg faldt fuldstændig. Jeg faldt dybt ind i det. Jeg kom ud af det igen. Mm. Det var virkelig hårdt at komme ud af det. Hold kæft, det spil går man op i. Og jeg ved, du har en tatovering. Har du en tatovering af PUBG? Jo, men det har du jo også. Du har kyllinger og sådan noget. To PUBG-tatoveringer. Ja. Ej, men det er jo, fordi det er et fedt spil, det er Battle Royale. Det er sådan, det er hurtigt at komme ind i, og det er hurtigt at spille, og det er hurtigt at komme ud af. Det er sådan, det er det fedeste spil på, ja, for eksempel Twitch. Det er det, folk de gerne vil se, fordi det er lige på og hårdt. Men at nu jeg skal indrømme, at da jeg kom ud af det, der var jeg sådan næsten helt sådan, det var rart. Og så var jeg færdig med at spille nogle andre spil. Jeg havde spillet noget Assassin's Creed, og nok alligevel brugt nogle måneder, og de andre var også lidt sådan, okay, du har svigtet the community. Og så joinede jeg lige, og så, altså jeg forstår det her heroin shit der. Jeg var hooked. Jeg var endnu mere hooked. Altså. Ej, men der skete jo så også det, der kom Warzone, lige mellem at Assassin's Creed, og du sad og spillede PUBG. Du skal lige forklare for folk, Warzone er Call of Duty. Ja, de har jo også lavet noget tilsvarende Battle Royale. Det var Michael ikke lige så meget nede med, og det er jeg jo egentlig heller ikke rigtigt. Så derfor så røg du direkte over på Assassin's Creed, Valhalla. Jeg tror faktisk, hvis jeg lige må komme ind med vi får mange gaver. Vi får latterligt mange gaver. Og vi fik sådan nogen, der bare gav os... Altså fordi? Fordi Christina, hun er pisse pæn på internettet, og så... kan de godt lide at se de gaver, de giver ved siden af et billede af hende. Mm.
Kunne det ikke være lidt pænere, Christina? Så kunne det være nogle flere gaver for helvede. Jeg må gøre mig lidt mere umage. Ja. Altså. Nej, men det er de fedeste ting. Altså, det er jo ikke bare sådan noget... Nå, okay. Det hjælper ikke. Det hjælper ikke, Michael. Ej, det er bedre, end det tror. Det er bedre, det fede ting. Det er endda fede ting, vi får. Okay. Jamen, jeg kan ikke tro, at hun siger sådan for den her badedragt. Det er sådan noget, hun siger sådan noget. Så, sådan noget, så, får, vi, så får vi sådan noget... 30 pakker vegansk mad eller sådan noget. Og sådan, okay, så det eneste, vi skal gøre, det er bare, at Christina, hun skal tage et billede af det, så kommer det ud, og Michael, han sidder og æder det. Altså, det er jo... Det kan jo handle om følgere. Hvor mange følgere har du så på? Det er jo dine følgere på Instagram, ikke, der gør det? Mm, jo, men jeg tror også, eller det er fordi, at jeg er på Twitch. Så jeg tror, at de vil jo gerne have, at man sidder og spiller det, og så det, folk, de kan sidde og kigge på en live. Det, Michael, han er ved at sige, det var, imens du fik en af dine mange pakker, hvor der var masser nye ting, der skulle vises frem, så lå der sådan en lille CD med Skyrim på. Og så var sådan, min gamle ven Skyrim, som jeg ikke havde... spillet i lang tid. Det har jeg ikke spillet, og det er sådan, jeg har jo blevet hjemme nytårsaften for at spille Skyrim. Jeg blev hjemme sådan, ej, jeg bliver hjemme passet hunden. Det er fordi, jeg er hunden, og det var bare, jeg skulle bare helt sikkert træne det. Jeg skulle stå og smide nogle svær eller sådan noget shit, lave en rustning. Er det det, vi laver Skyrim? Det er sådan, det du gør. Du slår som en drage en gang imellem, og så står du bare og laver svær og øver dig på at hugge med enhåndssvær og bla bla. Men gik jeg faktisk ud af PUBG for at spille Skyrim, og de andre, de følte, at jeg faked the funk så hårdt. Men nu kommer der Skyrim 2. Sådan. Nej, 6, skat. Ja. Der kommer Ej, Skyrim, 7. Måske, kommer Skyrim det 2. Det er 6, vi er nødt til, ja. Men det er ligesom at sige, at vi ved jo godt, at Grand Theft Auto 3'eren er jo den, som alle ser som 1'eren. Og på samme måde, så Skyrim, det som jeg spillede Skyrim, det er det, der er 1'eren. Selvom det hele er Elder Scrolls. Så er der Skyrim i det. God damn. Okay, du spurgte om vi var nørder eller gamer. Ja. Fucking nørder. Jeg elsker det her. Det er en helt perfekt måde at gå op i det på. Men jeg vil gerne, for jeg spiller jo ikke særlig meget sådan nogle spil der. Jo, du gør, du spiller der Civilization. Sådan nogle spil, sådan noget. Så jeg, hvad er forskellen mellem de? Altså, jeg vil gerne vide, hvad forskellen er på. Skyrim, det der bygger, der slås man mod drager. Skyrim minder på den måde mere om Civilization, at du hele tiden arbejder videre på det. Du saver, og så dagen efter, så du ligger om natten og tænker måske sådan, hvorfor? Du vågner, og jeg har drømt om det, og så går du i gang igen og går ind og realiserer det, som du har tænkt på i løbet af natten. Hvorimod, at det er mere Groundhog Day-agtigt at spille PUBG, at du hele tiden starter på nul. Mm. Hver gang du bliver skudt, så skal du igen... tage den igen level ned. Og på de handler om, at man starter 100 mennesker. 100 mennesker i en flyvemaskine, du bliver smidt ud, og så ligesom film Battle Royale, så hopper man ned, og så håber man, at man får en maskingevær, og i virkeligheden starter med at finde en eller anden latterlig le, eller sådan noget. Og så er det fedt at dræbe personen med en le. Det er mega fedt. Og en stejpan, har jeg stejpan. Set. Stejpanen er god. Den er god. Altså, hvis man bliver skudt i ryggen, så kan den faktisk, du ved sådan... gør sådan så, at den her patron, den faktisk ryger bagud. Ah. Så det kan give sådan noget backfire. Hvad skal du skal? Jeg skal da selvfølgelig vise dig i panden. Nej, jeg troede bare. Okay. Men jeg håber ikke, din penis hedder stegepanden. Den hedder... Men det er jo tydeligt, som om vi kommer til stegepanden. Stegepanden. Ja. Ah. Winner, chicken dinner. Og så her, stegepanden. Kyllingen i stegepanden. Winner. Chicken dinner. Ah, sjovt. Ved I, hvorfor det der med stegepanden, det fungerer på den måde der? Nej. Det var en fejl. Da de lavede stegepanden, så var det en fejl i spillet, hvor de havde gjort den 100% skudsikker. Ja. Det var ikke med vilje. Nå. Men så var alle folk, som var mega fedt stegepanden, var 100% skudsikker, og så beholdte de den i spillet, fordi så blev det en ting, at stegepanden blev en ting. Men nu står der faktisk i loadskærmen, stegepanner er ikke 100% skudsikre i virkeligheden. Ja. Vi har testet det, så I ikke behøves. Ja. Det er totalt amerikansk. Det er derfor, der også skal stå, pas på, varm kaffe kan brænde dig, hvis kaffen er varm. Du må ikke putte din kat i mikroen. Okay, vi skal lige ind i det her omkring varm kaffe. Kender I godt historien omkring varm kaffe? I skal, og omkring, hvor meget det er den omvendte vej rundt? Hvad? Ja. Præcis, det her det er fuldstændig. Det er en dokumentar, der hedder Hot Coffee, som var populært i starten af 00'erne. Det handler omkring, hvordan store corporations har påvirket, at vi skal lade som om, at de regler, de har i USA, hvor man laver lovsuse mod hinanden, at de er forrygte.
det passer ikke. Det er det eneste sted, hvor almindelige mennesker har fundet tilbage fra corporations af, eller fra altså store firmaer eller hospitaler. Det er det skete med hot coffee. Alle kender den her sag, hende der dame, der brændte sig på, på sin ben med varm kaffe. Det var en rigtig sag. Det vi går krigen med, alle kender den. Det der skete var, at det var en ældre dame, der havde fået en kop kaffe fra, hvad hedder det, fra McDonald's af. Så havde hun sat det mellem sin ben, kaffen. Og så lige pludselig brændte hun sig, og så lige squirtede, og så kom resten af kaffen. Ikke squirtede på den måde der. Så kom, kaffen squirtede. Okay, det var en god kaffe. Det er en fucking god kaffe. Det er en fucking god kaffe. Men så var det problemet er, at de ikke havde fortalt, at hvor varm kaffen var i det her beholder herinde. Så man ser, at det her billede af hende der damens inderlår, det er ikke bare en lille brændsår, det er en kæmpe brændsår. Så hun havde skrevet til McDonald's, hey, prøv at se, det her er sket med mig. Måske er det noget galt med jeres beholder. Kunne det ikke være dejligt, kunne vi ikke betale det der $10,000, det koster for mig for min medicinregning, og kan ikke ændre på jeres indpakning af det her ting, emballagen? Det gjorde McDonald's ikke. Så jeg fandt en advokat ud af, der havde været over flere hundrede sager af nødagtigt samme slags. Folk havde brokket sig over, hvordan emballagen af McDonald's var, og McDonald's ville ikke gøre noget ved kaffen i McDonald's, fordi det ville koste mere at ændre på det. Ja. Og derfor blev der lavet en lov, fordi dengang de vidste, at der var noget galt med deres emballage, tænkte bare, at vi ville hellere have folk kom til skade, og vi ville ikke gøre noget ved det. Vi ville ikke engang skrive et advarsel, pas på, lad være med at sætte dem mellem dine ben eller noget. Men som, og nu enten Jevlens eller McDonald's advokat, så vil jeg jo så sige, når jeg sidder derhjemme med et glas rødvin, balanceret mellem mine ben, og Christina hun siger, Michael, kan du ikke lige lad være med at have rødvin mellem dine ben? Og så måske lige sætte glasset over på bordet i stedet for, sådan du ikke spilder. Og hvis jeg så spildte, så ville jeg ikke sige sådan, det var da også en fjollet form, det her vinglas har, hvor der er hul i toppen, sådan at hvis jeg taber glasset, så kan det falde ud. Jeg tager lige tilbage igen. Problemet var ikke, at det, hvad hedder det, kaffen kom ud over hende. Problemet var, at kaffebeholderen var så dårlig, at det føles ikke varmt i starten af det, men så ville det brænde så meget på samme måde, som det havde problemer med, hvad hedder det, computer, det bliver så varmt, det brænder folk på lårene. Ja. Og problemet var ikke, at det ikke kun skete én gang, det er sket rigtig, rigtig mange gange, og McDonald's har valgt at gøre samme løsning. Det var faktisk et problem med bilindustrien i USA, hvor de havde fundet ud af, nogle gange imellem var det nemmere at betale erstatningen til folk, der døde i biluheld, man har set i Fight Club, det er en rigtig ting. I stedet for at ændre på bilen, for det var billigere at gøre det. Det samme valg McDonald's at gøre. Og derfor kom den her lawsuit. Man har set det Fight Club. Ergo, det er en rigtig ting. Det er en rigtig ting. Det er en rigtig ting. Og den her film viser, at på grund af at den her kampagne omkring folk imod lawsuits, der de har lavet sådan en ting med, hey, almindelige mennesker imod det. Alle de kampagner er kørt af corporations, fordi problemet var, at hvis man ikke har det her, hvad hedder det? Man kan ikke punitive damages. Så gør det for eksempel, at det var en sag i Illinois, hvor de havde lavet, fordi de havde så mange sager, så havde de sagt, hey, hospitaler kan ikke betale med $500,000 i erstatning, fordi det er for meget. Er det erstatningsting, det er åndssvagt. Det betyder, at alle hospitalerne, det blev meget billigere for dem. Det var en person, som skulle sige, at følelsen gik dårligt, drengen fik sådan en fejl i sin handicap, og det betyder, at de skulle betale en erstatning på måske $9,000,000, for de skulle betale for alle hans genoptræning, og en person kunne hjælpe med resten af livet. Men på grund af, så retsudmåling var $9,000,000, men på grund af, at corporations havde fået lavet om på, at loven skal sige, alle højst $500,000. De sætter en cap på. Og det var en ting, republikanerne gerne vil have. Det er en cap, corporation vil gerne have. Det er ikke noget med almindelige mennesker. Og hele den der idé med hot coffee, den der historie, er en propaganda. Og den her film er fuldstændig fantastisk. Den er fuldstændig fantastisk. Jeg kan sagtens se det. Og jeg synes også, at det er latterligt, hvis den dame, som der skal have $10,000 til at dække sin ting, hvis hun så lige pludselig får 1,5 million, fordi så kan virksomheden lære det. Det er jo det, der er latterligt. Men problemet er, at det skal... Det vil jo aldrig ske i så fornuftigt et retssikkerhedssystem som Danmark. Nej, du skal forstå, den er faktisk langt mere, end man tror, det er åndssvagt. Men det handler omkring, hvordan vi skal straffe. Så normalt, når man laver sådan en retssag, så handler det ikke om, at det er kun hende, der er med. Det betyder, at det hedder en class action lawsuit, hvor der er rigtig mange mennesker, der er med. Det får rigtig meget erstatning. For det handler om, at man giver den person rigtig mange penge, for de har turt at have den her sag til retten. Det betyder, at man også
giver opfordring til folk til, når der sker noget urimeligt, at tage det i en retssag, for det koster også rigtig mange penge, hvis du taber den. Det giver opfordring til advokater om at sige til folk, jeg tager sagen gratis for dig, men hvis du får en erstatning, så vil jeg gerne have 50%. Jeg siger bare, se dokumentaren Hot Coffee, og så bliver du overrasket over, hvordan den her, det er en spin. Jeg bliver nødt til at lige komme ud med det her, for den er virkelig, virkelig god. Den er virkelig god. Den skal vi se. Giver den her bajer til gengæld ikke, men hvad er det for en, vi drikker? Det er en Hobgoblin. Det er en Ruby Beer. Ruby Beer. Hvad er der med Ruby Beer? Den kan 5,2%. Det kan den. Den er lidt mørk. Der er et eller andet, der siger bip. Det er vores opvaskemaskine. Det er mere, så siger den blip. Sådan helt færdig. Ah. Ja. Det er vores vaskemaskine. Den er rigtig nederen. Den insisterer på at blive ved med at sige en lyd, indtil jeg går ud og besøger den. Det er vores også. Og jeg skal sidde inde i stuen. Skat, kommer du ikke ned? Hvorfor? Kom nu bare ned. Hvorfor? Det er vaskemaskinen, der siger en lyd. Den kalder på dig. Og da vi flyttede ind i den nye lejlighed, der ville du heller ikke have en opvaskemaskine. Det var bare sådan crazy shit, altså. Jeg kan da godt lide sådan... det meditative, at jeg står ude i køkkenet. Okay, jeg skal lige høre jer to om noget. Mm. Hvis I vasker op i hånden, ikke? Mm. Så vasker I det i sæbe, ikke? Mm. Skyller I det så af bagefter? Mm. Det gør han ikke. Så det bare smager bare sæb? Han vasker bare op i sæb, og så lægger han det til tørre. Og han mener, det er den rigtige måde at gøre det på. Så smager tallerkenen og glasene i sæb. Har du en opvaskemaskine nu? Ja, det har jeg. Okay. Ja, men du vil jo ikke have det til at starte med. Og jeg var bare sådan et, please baby, kan vi ikke nok få den her opvaskemaskine? Det var mest... Jeg ville faktisk ikke sige til dig. Selv skulle købe det der. Folk, de sagde til mig, at man faktisk brugte mere vand på at vaske op i hånden. Mm. Så kunne jeg se det fornuftige... miljømæssigt i det. Ja. Jeg er ikke enig med Michael, men jeg holder med ham i den situation her. Hvorfor? Fordi jeg gider ikke det der manipulative pis. Det kommer med herinde. Jeg så godt, det her, det gør kvinder, det her. Det her gør kvinder. Fordi det, du bragte op herhen, var, at du vil gerne have os to imod Michael. Og jeg siger, nej, det er mellem jer to for det første. Og for det andet, det jeg lader mærke, du gjorde, du kigger slet ikke mig i øjnene, for du vidste godt, du skulle bare Christina på din side, og så var jeg også nødt på din side af. Du vidste godt, at jeg skulle manipulere, og mig kan ikke manipulere med. Michael, du har fucking ret smidt. Hvad skal vi sige? Okay, Christina. Ja. Altså, vi har vores egen klub. Og det er ikke rigtigt. Bare Christina klubben. Mm. Og hvis der er nogle miljøvenner... Men jeg vil bare sige, at havde hun kigget på dig, så havde du svaret, jeg går ligesom Michael. Men jeg var enig med det. Jeg kunne se, hvad du havde gang i, fordi det jeg har altid snakket om, det, når kvinder er en militær junta, I krotter jer sammen for at styre alt, hvis man går, I kan godt gøre det her, I prøver for os over på jeres side imod den her svage mand, som er Michael herovre. Mm. Men jeg står ved. Jeg siger nej til Weinstein. Jeg siger nej til dig, Christina. Jeg kan slet ikke forstå, at jeg gerne vil have tur og have sådan en livgarde af nogle kvindelige morder, hvis de først rotter sig sammen mod ham. Ja. Det er ikke folket, der kan oprøre mod ham. Det var de kvindelige. Skat, tak, fordi du tager opvasken. Ja. Det var så let. Ja. Men det ville være meget lettere, skat, hvis vi kunne... Ej, det er sgu altid meget. Det er meget, der laver mad. Ja, det er meget, der tager op. Ja, det gør det faktisk. Men jeg vil sige, det ville være meget lettere, hvis... Lytter, I skal vide, hver gang I siger skat, så er det Christina Skrøder, jeg mener her. Og jeg bliver stødt hver gang. Ja, det ville være meget lettere, hvis vi havde sådan nogle... kopper, ligesom de har. Ved du hvad, jeg har det sagt engangs, til dig før. Det er engangs. Ja, jeg har sagt det til dig, og du er bare sådan, nej, jeg vil hellere have et glas, så de smadrer, når jeg taber dem. Det er bare sådan. Er vi ikke enige om, altså, man må da ikke købe plastik engangsbestik? Det her, det er noget, I bare har til at ligge, ikke? Vi havde den her samtale sidste gang. Hvor bitchede jeg også der? Ja, det gjorde det. Okay, også sidste gang. Der skal det lige siges, at jeg var mega sur på Michael, fordi han var blevet pissefuld, åbenbart. Ej, det var også. Og jeg havde stået og lavet mad til ham og alt muligt, og stået og ventet derhjemme med en meget, meget lækker. Nå, ellers så er andre... Skat, og da jeg spurgte andre, i dag, andre skat, computerspil, jeg kan lide. Hvor lang tid tager det at cykle ud til Christina og Masuk? Så en halv time. Så sagde han en halv time. Og det er 42 minutter. Nå, jamen altså sidste gang, da du skulle hjem udefra, der tog det...
over en time. Ja, men der var også mørkt. Der var også. Jeg havde ingen cykellygter. Jeg kørte, og så sagde du også, plus, at du kørte forkert og alt muligt. Og jeg kørte forkert ned ved det der kernekraftværk der. Og Joe Rogan, han havde Dave Chappelle og Donald Rawlings på besøg. Ja, det er fedt. Det er fucking fedt afsnit, mand. Det er klart, at jeg skal cykle langsommere. Plus, så vælte jeg på cykel, og så swingerklubben, den havde ikke åben, og jeg stod og ventede udenfor, og sådan, hvor bliver min baby af? Skat, du skal være glad for, at jeg kom hjem på en time, altså. Ja, det var dejligt, skat. Det var dejligt, men jeg nåede allerede... 3 timer senere, end man skulle have været hjem. Jeg nåede at skrive en sur besked til... ja, til dig. Problemet ved det her er, at jeg er et dårligt menneske. Er du det? Skat. Så ved vi, hvad vi snakker om. Jeg er et dårligt menneske. Jeg siger, det er dig, dårligt menneske, skat. Jeg er et dårligt menneske. Jeg vidste godt, hvad der skete. Ja. Jeg vidste godt, du var sur. Jeg vidste godt, hvad der skete. Ja. Og jeg er en person, når jeg kan se en af mine folk, jeg godt kan lide, der på vej... I den sorte gryde. Jeg skubber. Jeg sparker til. Så jeg vidste godt... Skal du have en øl mere, Michael? Ja, præcis. Kunne det ikke bare være hyggeligt? Bare sådan... fordi nogle gange... Nu er hun alligevel sur. Så bliver nu, jeg er lige nagtig. Jeg sammenligner det med... Jeg snakker Last med of Us. Assassin's Creed. Jeg snakker med Christina omkring det her, at det er, at nogle gange imellem, at hvis min hund er løbet væk, og Michael er en hund, ja. Ja. Men er som hunde, vi er idioter. Hvis den er løbet, hvis hunden er løbet væk. Spørg selv Puk Elgård. Ja. Ej, oh my god. Tak til min hund for ikke at løbe væk. Hvis hunden løber væk, og du begynder at blive sur, så kommer hunden ikke tilbage igen. Den begynder at lave sit ballade, for det skal den gøre. For uanset hvad der sker, når den kommer tilbage igen, så er han sur. Ja, så er han sur. Og det vil sige godt, det skete det med Michael. Så dengang det skete, det tænkte jeg, hey Michael. Du skal alligevel skal ud. Ja, så jeg hældte mere alkohol hjem med det samme, jeg vidste. Værsgo. Fordi han skal nyde det, uanset det var for sent. Han kom ikke hjem til suppen, eller hvad det nu, du skulle hjem til. Okay. Du ville have fået skæld ud, uanset hvad. Lad mig lige trække jydekortet. Ja. Og det her er altså no shit, fordi nogle gange så over- og nogle gange undervurderer jeg også mine egne benkræfter. Nu skal jeg lige sige, lige hvis man kommer ud herfra, hvor I bor, og det her er God honest truth, hvis man kommer ud herfra, hvor I bor, så hedder det Hofor, det hedder det hovedstaden, ja, okay, men fortæl mig, om jeg ikke har ret, at lige ude, hvis man, ved siden af, hvor vi bor, hvor Bilka er, der er der også en Hofor. Ikke? Og jeg var sådan, er jeg cyklet for langt? Du har cyklet 3 minutter, Michael. Lige præcis, tænk på, hvor hurtigt jeg må have cyklet. Jeg var sådan virkelig sådan, gud. Okay, ja. Og så begyndte jeg faktisk at stå og fumle lidt med min GPS. Og ja, det er så tid. Ja, og så måtte jeg cykle lidt tilbage. Skat, prøv at høre. Du er tilgivet. Ja. Ja, men, men du ved... Ikke noget dæk. Ja. Jeg siger, som hun siger, hey Michael, i aften der spiller vi også et spil, det hedder Pussy No Pussy. Men lad mig bare sige sådan her, you get no pussy. Du har allerede tabt. Ja. Jeg har næsten sådan, jeg har været stolt af mig selv over situationen. Jeg har fortalt andre venner, hvordan jeg vidste nøjagtigt godt, hvad det skete med jer to, fordi jeg bare skubbede Michael ud over. Og Michael, jeg ved ikke, skidt om det. Jeg tror, jeg havde skrevet til dig, nej, nu har vi sendt Michael. Ja, jeg er taget afsted. Sådan, ja. Og jeg var sådan lidt, skat, det tager ikke 2 timer at komme hjem derfra. Vi bor også på Amager. Det tager 30 minutter, ja, det gør det. Hey, det er fordi, jeg ikke havde lys på min cykel. Ja, Basse, så du skulle trække? Jeg skulle trække. Ja. Hele vejen. Men hvor kunne du ikke give? Altså, jeg ville tage imod det. Hvis du havde sagt, det var min skyld, så havde jeg sagt, ja, det var det. Altså, jeg vil tage alt skylden på min ryg. Sagt alt muligt andet. Så ville hun bare være sur på 2. Om det havde altså, helt... Nej, det vil jeg ikke. Det vil jeg i hvert fald ikke. Jeg vil kun være sur på dig. Skat, altid kun dig. Hov, jeg hørte, at du spillede til det der ude i en hal. Ja. Hvor du fik lov til at spille 1,5 nummer eller sådan noget. Jamen, jeg skulle have spillet jeg skulle have spillet, tror jeg, i 30 vi minutter. Vi skulle være ude og se noget. Lige præcis. Vi skulle være ude og se det, ja. Jamen, det var i december, som Peter Sørensen, det arrangement, han lavede ude på Sydhavnen. Jamen, derude, hvor TV2 ligger, Tegnholm. Og der var der 4 bands, der skulle spille. Og alle de skulle spille en halv time, og så var der en halv time til changeover.
Og dem, der skulle spille inden, de nossede lige lidt ekstra rundt, og tog lige lidt ekstra tid, og spillede lige et ekstra nummer, og jeg tænkte, ja, det er fint nok. Fordi jeg havde sgu ikke rigtig tænkt over, hvor skarpe de var med at lukke ned i klokken 22. Mm. Så nej, jeg vil sige, halvandet nummer er nok, det er nok en underdrivelse. Nå, okay. Men vi spillede i hvert fald ikke så lang tid, som jeg havde tænkt. Og der blev man meget hastværket. Og for mig var det faktisk, det mest skrækkelige var, da vi først gik i gang, så var jeg sådan, okay, vi skal spille nummer. Men det, jeg bedst kan lide ved at spille live musik, det er jo ikke spille numrene. Dem kan folk høre derhjemme. Mm. Jeg elsker det, der er mellem numrene. Okay. Der er total konvoj udenfor. Det er det, Lars Blomholdt brokker sig over. Nå, ja. Ja. Men nej, for mig, problemet var mest der med, at jeg vidste, at jeg skulle skære tingene væk mellem numrene. Og så blev den 22, og vi tænkte, jamen så som lovlydige borgere, så smider vi alle gæsterne ud. Og så blev de 25 eller sådan noget musikere og ansatte, blev bare siddende. Og så måtte vi bare sidde indenfor, fordi vi er jo på arbejde. Mm. Og så kunne vi drikke bajer indtil vi ikke har lyst mere. De her regler der, altså, det er sådan, at, gør vi noget forkert nu? Nej, vi må godt, vi har været på arbejde. Mm. Hvad med alle de andre? Mm. Ja, det er også må ikke. Jamen, altså, på den måde, vi skulle have været til det, men vi droppede det, fordi at, vi havde veninde, der skulle derud. Vi skulle være inde og se det, og så da jeg hørte, du kun havde spillet to nummer, var jeg sådan, det er måske meget fint. Så er det fint. Ja, så var vi ikke gået glip. det vilde. Er det helt grey? Jeg vil bare sige igen, det nye album er fuldstændig fantastisk. Ja, igen, det er virkelig, virkelig fed album. Tak skal du have. Hvor meget, altså, når man virkelig tænder at have det album ud, og så får du ikke lov til at optræde? Det er helt skrækkeligt. Det er helt skrækkeligt. Altså nu, jeg har lige fået rykket igen. Nu havde vi booket at skulle spille to gange Vega og ja, Gimle, Atlas, Studenterhuset i Olleren, Odense. Og bare det der med, er ikke flere steder, vi skal ud og spille? Og sådan noget, jamen det er skidesvært at arrangere en tur, fordi at alle andre ture så er blevet rykket. Lige nu, det bliver jo mega meget spillestedernes marked om lidt, fordi at de skal jo til at have, der er så mange, der er ude at spille. Mm. Der er de nye plader, der er ude, og der er de gamle ture, der er blevet rykket og sådan noget. Og det skulle vi have gjort her i april. Og det kunne vi jo hurtigt se. Nå, men det kommer ikke til at ske. Mm. Så nu har vi så rykket det til september og oktober. Så der håber jeg fandme eddermane med. Men der har jeg sådan, september og oktober, hvis ikke at smittetallet ser anderledes ud, så gør vi det vel alligevel. Altså. Yes, ja. Det må man regne med. Jeg regner der med, at så kan vi ikke holde det længere. Så er vi sådan, okay, nu har vi vaccineret så også mange. Og nu... Det kommer an på, om et dødsfald stadigvæk er et dødsfald for mange. Jamen, et dødsfald er altid et dødsfald for mange. Men så hvis det er det, der er præmissen, som... Har du hørt, hvor god pladen er? Ja, jeg vil sgu da også gerne høre det. Jeg synes da, at et dødsfald er... Men jeg regner heller ikke med, at hun... Men det handler ikke om, hvad du vil gøre. Nej. Det handler om, hvad regeringen vil gøre. For jeg synes bare, det skal åbne op nu på alle spillestederne, for der bliver der passet på. Jamen, det tænker man jo. Det er det sted, der bliver passet på. Ja, og hos tatovererne. Der, hvor folk bliver smittet, det skulle da i private hjem. Det burde alle sammen tage en test ind i koncerten, på samme som Dave Chappelle gør. Ja. Så alt bliver testet, hvis du er test positiv, skal du bare hjem, og så bliver flere folk testet, for de skal det ud og opleve, også... og opleve sådan koncerter. Men det siger de jo også nu. Problemet er, så er folk har stået vildt meget i kø, så der er faktisk ikke kapacitet til at teste så mange mennesker. Så det er fint nok, de siger, at skoleeleverne skal testes to gange om ugen. Eller en gang om ugen, men der er ikke kapacitet til, at de kan bestille tid. Så det vil sige, at de venter i 1,5-2 timer for... Hvem fanden har... Altså, hvilken familie, der går på arbejde, har tid til det? Jeg tror, de bliver testet med i skolen. Med 3 forskellige børn. Ja, det tænkte jeg også. Gør de det ikke på hinanden? Ikke længere. Nå. Ikke endnu. Nå, jeg havde ellers set sådan noget med, at de skal stå og stikke noget op i næsen på hinanden. Det gør de i Østrig, gør de. Ja. Sådan noget. Ja. Hey, hvad med det der Dick No Dick? Vi kan ikke komme til at spille Dick No Dick, fordi det fungerer åbenbart. Ikke en anden ting er gået galt, så vi kan spille Dick No Dick. Mm. Men vi kan gå ind tilbage til computerspil. Okay. Spil, fordi, okay, nu siger hvordan jeg har det haft. Så det hver gang vi snakker om, Michael har lavet en ny plade, så Christian, vi skal snakke om noget. Nej, det er godt. Hvad siger du computer? Fordi Dick No Dick er fuldstændig fantastisk. No Dick, No Dick. No Dick, No Dick. Det var faktisk det originale udkast til nummer, som Teddy Riley han lavede sammen med Dr. Dre. Det var jo... No dick, no dick. Og de var sådan, no diggity. Mm. Okay. Lad os tage det ind. Jeg kan huske, dengang jeg begyndte at spille computerspil, det var med helt lille, man havde Commodore 64. Første spil, jeg blev forelsket, det var Mario. Mm. Mario 1. Jeg har aldrig nogensinde gennemført Mario 1, for så svært er den. Du har 5 liv, og du gennemfører det aldrig nogensinde.
Og så har man haft alle de her spil i mellemtiden, der er kommet. Hvad er Mario 1 for dig egentlig? Er det Super Mario Brothers? Ja, altså ikke Donkey Kong. Ja, Super Mario Brothers 1. Ja, okay. Ja, altså, hvad tænker du? Jamen, er din en 2D-sidescroller? Ja. Eller er det, hvor han skal platforme op? Ja, det er jo mere sådan, er det på næsten? Eller altså først på næsten, ja. Okay, ja, ja. Og min første Mario-oplevelse er jo faktisk, altså det er jo Mario-karakteren. Jeg havde jo sådan et lille bip-bip-spil, hvor at det var Mario, der kæmpede mod Donkey Kong. Ja. Så det er jo min første Mario-oplevelse. Og jeg havde også spillet Oil Panic, som også var et bip-bip-spil, fordi at Donkey Kong var udsolgt, så det første bip-bip-spil, jeg fik, var Oil Panic, hvor det også var Mario-karakteren, fordi det bare var Nintendos karakter, de brugte i de her små vippespil. Men ja, du spillede NES. Jamen, det er bare de spil dengang, for jeg spillede også alle mulige andre spil i mellemtiden, som Red Alert, og det kommer frem. Det, de fik mig tilbage på PUBG var, hvor jeg var interesseret, hvor jeg kunne godt lide PUBG, det fangede mig, hvor det var lige så fucking svært som Mario. Mm. Det tog rigtig mange spil. Altså, det er sjovt på en eller anden måde, vi har gået igennem alle de her spil, det skal være realistisk, skal være underholdende igennem. PUBG på en eller anden måde er fucking kedelig det meste af tiden. Du får bare måske en lille... Første gang, jeg vandt i PUBG, tror jeg vækkede dig. Gør jeg ikke det? Kan jeg huske, at vi fuldstændig amok? Ja, det kan jeg nok godt. Nej, men det gør man, når man vinder. Men det er derfor, det gør det sjovere, fordi den er så, altså, den er så skidt resten af tiden. På samme måde som hjerteflimmer er... Når det lykkes for dem, er det lige så godt, fordi det er så lort resten af tiden. Det er derfor, stand-up er fedt at opleve at stå på scenen, er fordi det kan være så meget lort, så får man meget ekstra at få ud af det. Og det er sjovt, at vi er gået tilbage til næsten, at spil skal vare. Du skal bruge 3 timer til at lave et svær. Eller ja. Hvad fanden lavede Skyrim. I stedet for, at det skal være underholdende hele tiden. Den idé med at proppe mere på mere, det er faktisk en forkert måde at gøre det på. Det næsten gå tilbage og gøre det mere sværere og give næsten en lille smule tilfredsstillelse af blevet det nye ting. Men hvis man skal overføre det til stand-up sammenligningen, så vil jeg sige, at tingene er, at hvis du går i gang med at prøve at gå ud, og du skriver et helt sæt, og så har tænkt dig at gå ud og lave et sæt på en time, og du bare dør på scenen, og det er bare skrækkeligt, ikke? Eller du har lavet en kæmpe lang setup, og så fejler den. Det er fucked up. Det er sådan, du ikke skal lære at spille PUBG eller lave stand-up. Du skal prøve med dine one-liners. Og PUBG, du skal hot drop, du skal gå ned, hvor du ved, der er fucking mange, og hver eneste, du skal punchline lige med det samme, du skal skyde folk lige med det samme, og så dør du nok 75% af gangene, men du overlever også nogle af gangene og kommer igennem det. Og det tror jeg, det er det, du skal øve dig i. Du skal øve dig i finalen til at starte med. Fordi at hvis du hele tiden spiller 20 minutter med at samle det bedste udstyr op, og så bliver skudt, så når du aldrig bliver god til at skyde. Men nogle gange mellem, at for mig PUBG har også været det gode ved det, at det er hyggen ved, at jeg spiller sammen med en venner, så vi står og snakker 20 minutter. Lige præcis. Altså, en ting, jeg synes, der er rigtig interessant at tale om, det er, hvad det er for en generation, man kommer fra. Fordi hvis du kommer fra den generation, som netop har spillet NES ret meget, så tror jeg også, at du er en person, som er mere vedholden. Altså en, der ikke giver op med det samme. Hvor jeg tror, at den nyere generation af gamere meget er sådan lidt... Ej, men de kan godt købe sig til nogle fordele, eller købe sig til ressourcer i spil og sådan noget, hvor jeg tror, at vi måske er mere tilbøjelige til... Hvad hedder det, pay to play eller pay to win? Ja, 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 pay to win. men altså netop... Gay for pay? Ja, gay to pay. men hvor jeg tror faktisk, at os, der måske er den ældre generation, vi er opdraget til, at vi netop gerne vil prøve at vinde på den rigtige måde, og vi bliver ved, og vi bliver ved, og vi bliver ved... Mario, Super Mario Brothers, altså, du var nået tæt på at redde prinsessen, og så dør du bare, fordi du har brugt det jeg sidste aner liv. Ikke, og så... jeg er ikke vildt særlig, jeg er faktisk ikke særlig, jeg er ikke særlig god til at spille computerspil. Jeg er ikke særlig god til det, egentlig. Det tager mig vildt langsomt at regne ud, hvad jeg skal gøre, og alle de tricksene kan jeg ikke. Altså, på den måde er jeg sindssygt dårlig til at spille computerspil. Jeg tror, det er derfor, jeg ikke spiller særlig meget, for jeg simpelthen ikke kan regne det ud ordentligt. Men Mario har jeg spillet som barn, konstant. Mm-hmm. Jeg har spillet så meget Mario fra i de nye Mario'er. Jeg spillede på den gamle Game Boy. Der kunne man ikke gemme baner eller noget. Nej, altså, der startede man døde bare. Altså, det var fuldstændig sindssygt. Jeg i min verden er ikke noget særlig langt, og måske er noget vildt langt. Jeg aner det ikke, men jeg er også enebarn, så det vil sige, det jeg kunne gøre, det var at lege. Altså, så må man bare sammen med sig selv, hvis man skulle hygge sig. Ja. Fordi der var ikke... Altså, det meste af tiden er man jo enebarn, når man bor alene, fordi... Men den der safe... Jamen, der er ikke nogen venner, man lige kan gå over til, eller sådan. Nej. Det er efter klokken... Altså, 5, du har dine forældre. Det er det. Ja.
Han har sine forældre. Men var du det sådan... eneste barn på Æbelø, eller hvad? Så havde, nej, men så havde jeg en gade, jeg kunne gå... Jo, nogle børn på gaden, jeg kunne gå hjem til, men det var jo altså meget begrænset. Det var en farvel af Brasilien i den. Men kan du ikke mærke, at fordi du er blevet, undskyld mig, hærdet på den måde, at når du døde, så fucking døde du? At, jo, jo. At i dag, når du sidder og spiller et computerspil, så har du måske mere sådan... Ej, det må kunne lade sig gøre. Jeg kan godt tage den næste gang. Og, jo, og sådan, jeg spiller det ikke... gerne igen. Jo, ja. Jo. Jamen, helt sikkert. Og hvor jeg tror, at den nye generation er måske mere tilbøjelig til bare sådan at give op med det samme, fordi sådan, åh, der er sikkert et andet spil, der er bedre. Og sådan, jeg kunne ikke lige finde ud af det her. Der, og der er også meget mere at vælge mellem nu. Ja, helt altså, sikkert. For mig havde jeg jo Mario, og så havde jeg et andet, jeg kunne sætte i, som var sådan nogle bobler. Og så skal jeg så lige huske, nu først om, hvis det er Bubble Bobble, så er det The Real Dick. Ja, det er simpelthen Bubble det vildeste Bobble. Spil. Endnu en spilletatuering. Bubble Bobble right here. Ja. Men nej, det vil sige, forskellen er, at jeg spillede for eksempel sådan et spil på Commodore 64, der hed Aztec Challenge, og det var bare så svært. Først skulle han løbe, og så skulle han dukke sig, og hoppe over nogle spyd, og så skulle han ind, og så skulle han svømme rundt om nogle piratfisk, og så skulle han hoppe over nogle huller, og det var bare så fucking svært at spille, og da jeg endelig kom igennem det, det var sådan, wow, man har tre liv, og så kommer det smager forfærdeligt nul. Det er en lakridsøl. Nej, den hedder Wanna Taste My Snowflakes. Den smager vildt underlig. Den er på 9%. Det er så meget stout. Den, okay. Og 9, så jeg føler mig meget umandig ved at sige, at den ikke smager så godt. Den er også, jeg er meget lakridset. Nej, men jeg spiller det her spil, og det var bare så svært, og så kom man igennem det. Og det var sådan helt vildt, okay, og så okay, det tog måske en time at komme igennem det her spil, eller en halv time at komme igennem det. Nu, når jeg spiller et computerspil, der kan jeg netop bruge en halv time på at gøre mit svær bedre, for at sidde og opgradere. Så skal man jo netop kunne save det, og når jeg har, altså hvis jeg går igennem Assassin's Creed, og jeg har gennemført det, så står der 200 timer, eller et eller andet helt sindssygt, man har brugt på det. Det er sådan... Det er en arbejdsmåned, man har brugt på det her spil for at gennemføre det. Det er jo en helt anden måde. Man skal hele tiden save, hvis det er, at computeren, den mod forventning, går ned. Jeg er sådan, nej, jeg bliver nødt til at spille de her 5 minutter igen. Det er sådan helt, åh, det er det værste, Emilie. Jeg er sådan, hvad? Det, er ikke, det burde jo ikke være nederen at skulle spille den samme scene. Det burde være en gave. Jeg får egentlig lov til at gøre det her igen. Hvis man skulle gå igennem Aztec Challenge, så skal man hver eneste bane, skal man have, man skal være død der 1000 gange eller sådan noget, så man spiller jo spillet lige så meget, men det er de samme baner, man spiller igen og igen og igen. Man kan for eksempel også sige, at sådan et spil som Death Stranding, som faktisk bare er sådan en, du er bare sådan et slags postbud, der render rundt med pakker hele tiden. Og folk er sådan et, ej, hvorfor gider du så spille det? Kender I det spil? Det er fucking vildt, altså. Det er ham duden fra hvad? Fra Kojima. Ja, okay, det er fordi, jeg vil sige skuespilleren. Nå! Ham fra The Walking Dead. Ja, og, Tom Hanks? Ham fra The... han er med i alt. Ham fra The Walking Dead og Boondock Saints. Ja, ham der bollede med hende der danskeren. Ja, lige præcis. Ja, hvad fanden er det, han hedder? Ham der danskeren, der også er med. Nikolaj. Hvad er ham der? Nikolaj Raffen. Ja, han er også. Han er også med i den. Men det er det vildeste spil, det her. Men det er bare sådan et helt vildt, mærkeligt tempo, og du leverer bare pakker i en uendelighed. Nå. Og du gør det i så fucking mange timer, og du tænker sådan, om det er det. Det er ligesom præmissen for spillet. Og så lige pludselig... Så bliver det bare til sådan noget. Så skal du bare fange Mads Mikkelsen. Altså sådan, så jagter du ham bare i sådan noget Warzone-agtig shit, hvor det er, at jamen, du skal... Men det er jo et mærkeligt spil, det er sådan, er det en japaners fantasi om, hvordan det er at være dansker? Spiller man det på computer, eller hvor spiller man det? Jamen, det er lige kommet på PC også. Det var faktisk eksklusivt til PlayStation i rigtig lang tid. Og så kom det så til PC her for 2 måneder siden, cirka. Så... for fat i det. Det er fucking vildt. Men Max, det spil, nu du har spillet det. Vi har jo 2 store fjernere til at stå ved siden af hinanden, hvis det er ikke. Ja, det har jeg set. hvis vi ikke lige skal spille det samme. men så hvad det hedder. Men problemet med sådan et spil som det, jeg kan se sådan, wow, det er flot. Kæft, det er godt lavet. Eller, nu er det bare for at være nederen, jeg siger det her. Hvis der er en bane, hun ikke lige kan finde ud af, så kan jeg da godt lige gennemføre det for hende. Men det er sådan et spil, hvor jeg tænker sådan, så kunne jeg lige så godt tage et job som postbud, i stedet for at spille det der.
Og jeg tænker bare sådan, fuck, hvor er det bare meditativt. Mm. Fuck, hvor er det. Det er derfor, så lad være med at købe en opvaskemaskine, altså. Så kan du stå og meditere derude. Så kan jeg sende dig ud og meditere samtidig. Grafikken er syg god ude i køkkenet, mand. Det er bare som, man står og vasker op. Men jeg tænker mig, i stedet for sådan et spil, hvor man går rundt og leverer pakker, så vil jeg jo hellere spille sådan et spil, hvor jeg føler, ja, okay, jeg er lidt af en bad guy, men alligevel så er det jo federe at netop være en viking, der tager på raid i England. Jeg synes også lidt, at Civ har det der meditative i sig. Altså det der med, der går lige et stykke tid, inden man får bygget noget op, og der går faktisk nogle gange ret lang tid, inden man sådan skal. Jamen lige det præcis. Kan, det kommer, kan jeg meget godt lide det. Kommer også an på, hvordan du ligesom sætter dine kriterier for, hvor hurtigt det skal gå, ja, og sådan noget, fordi jeg bliver max stresset, når jeg sidder og spiller Civilization. Altså sådan, fordi jeg bare tænker sådan, jeg er vildt dårlig til det for det første, og så for det andet sådan, jeg vinder aldrig. Jeg tror ikke, jeg har vundet én gang. Er det ikke pinligt? Fordi jeg bare spiller, altså jeg spiller bare volddårligt. Skal Hitler, han vandt aldrig? Du skal have, altså, ej, du skal have Masud på sidelinjen, for jeg vinder faktisk de fleste af mine spil. Nu er det lang tid siden, jeg har spillet. Ja, fordi Masud har fortalt mig, hvad jeg skal gøre. Jeg spiller kun på DET. Ja, okay. Masud fortæller mig, hvordan jeg skal gøre. Så det er, og jeg ved ikke noget om spil. Men hvem skal man vælge? Altså, super mange gange, så siger jeg bare sådan, om det skal bare være random, sådan, så der jeg får en eller anden, et eller andet land, jeg ikke lige kender og sådan noget. Hvem skal man gå efter? Altså, er russerne de bedste, eller hvad? Alle har deres fordele. Du skal finde ud af, hvem altså, du gerne vil være, så skal du finde ud af, hvordan det kan udnytte din fordel mod de andres fordele. Mm. Så hver eneste gang. Det er også derfor, at nu har vi spillet... nu går jeg lidt op i det her. Vi har spillet online med nogle andre komikere, og så folk brokker sig, nej, jeg er det forkerte sted, eller nej, jeg er den forkerte mand. Så sådan, nej, det passer ikke. Alting har en fordel og ulempe, og du skal bare lige finde ud af, hvad fordel og ulempen er. Ja. Kæft for, at uanset, hvad det er. Du er typen, der står midt i regnvejr sammen med de andre og siger, der findes ikke dårligt vejr, der findes kun forkert påklædende. Nå, for det er eksempel, jeg faktisk ikke. jeg er faktisk sådan, er, jeg kan ikke særlig godt, altså jeg er ikke så god til konflikter for eksempel, så jeg er typen, der er rigtig dårlig til bare sådan at starte en krig. Okay. Altså jeg er meget sådan passiv. Så skal du være sådan, Canada er rigtig god til at være det. Men okay. Jeg starter heller aldrig krig. Det er svært at erklære krig mod Canada. Og Indien er også ret god til at være det. Det er svært at erklære krig mod Indien, uden at man får sådan dårlig effekt af det. Så der findes nogen civs, som er dårlige at gå krig med. Men South Park, de angreb jo Canada. Blame Canada. Blame Canada. De danske. Danskerne er Europas Canada, er det ikke det? Er det ikke South Park? Åh, det er noget i den stil. I øvrigt, så er der jo kommet et nyt dansk spil, der hedder Hitman. Har I spillet det? Hvad hedder det? Hitman. Hitman? Hitman. Kender du ikke Lime Hitman? Order. Jo, jeg kender det godt. Jeg troede bare, det var sådan... Ja, hvad er det galt med det, Christina? Har du kendt ikke Hitman med... Men jeg har hørt om med Hitman, men jeg så tænker sådan... Altså, hun er i gang med at fortælle mig noget, jeg ikke ved. Nej. Hitman. Det sidder hun bare og voldgamer. Det går jeg rigtig meget op i. Det synes jeg fucking fedt. Hvad går du ud på? Jamen bare... Altså sådan, bare sådan at snige ind på folk, og så slå dem ihjel, ikke? Og så kan man få sådan nogle kontrakter, hvor det er, man skal gøre det på specielle måder. For eksempel, du skal slå hende ihjel med en spejpølse. Ja, eller rottegift, eller en sabel. Og du må ikke skifte tøj på noget tidspunkt, og sådan noget. Og det ved sådan, jeg går vildt meget op i det. Jeg synes, det er fucking fedt. Det er jeg mega godt. Jeg burde spille noget mere. Mm-hmm. Men det har jeg gjort, at spille på PlayStation i hvert fald for langt siden. Altså, vi spiller det her på Xbox. Du spiller igen... Men jeg sidder og kigger om det er det der med, hvordan man spiller, fordi der er også nogle spil, hvor jeg kan godt lide at sidde og kigge, hvis du spiller. Men der er nogle spil, man kan sige, man spiller sammen. Altså sådan noget turn-based og sådan noget. For eksempel, jeg kunne forestille mig, at man kunne spille Civilization sammen. Mm. Men ikke bare, altså man kan spille sammen, og man kan spille sammen hver for sig. Hvor sådan et spil som Worms 3D, Worms-spil eller sådan noget, som er min yndlingsspil, fordi det er sådan noget, du har 2 minutter til at gøre dine ting, og så er det den næste. Og så handler det om at dræbe hinanden hurtigt. Sådan noget. Det er sådan noget, jeg elsker, og det vil jo også passe perfekt til sådan en setup, sådan en setting som det her. Mm. At man sidder og folk siger, okay, nu har jeg lige gjort mine ting på 2 minutter, nu har jeg faktisk 6 minutter til at... Jeg kan nå på toilet, jeg kan lave en drink, jeg kan følge med i, hvad de andre de gør, jeg kan frustrere de andre. Altså. Så det er også lidt, hvordan man egentlig vælger at spille, hvor jeg føler sådan noget som Hitman er jo et... Eddermand med et ego-spil. Mange spil er ego-spil. Civilization er... Det er jo et socialt spil. Men jeg synes jo også, Hitman, det er turn-based. Altså, det kunne man jo sagtens sidde og spille sådan, hey, nu prøver jeg lige det her. Og når det så går galt, så bliver det den andens tur. Sådan, så prøver man nogle forskellige ting, og så sidder man... Vil du kunne leve med, hvis du sådan, okay,
Jamen, det var computer, det var joysticket, der gjorde noget forkert. Jeg ved præcis, hvad jeg skal gøre. Ej, det er kæmpe køl. Det er det lyd, fik jeg lagt på, så hvis folk hører det i dag, så er det meget, jeg gør det med vilje, det her. Det er Masuda, er der et bryllup, du går glip af, eller hvad? Altså, der mangler bare, de skyder op, der mangler 4 kalasjnikov, så har vi et tyrkisk bryllup lige nu. Men hey, et godt co-op-spil, det kunne for eksempel være... Ja, Army of Two. Army of Two, ja. Det er bare for hun skal snakke om sin... Ja, hvad er det? Vi har fået par-tatoveringer. Nå, hvad? Okay. Nej, det har vi ikke, men hun har fået Army of Two og sådan noget, hvor det er to, og det handler om at have sådan en makkers ryg. Og Christina, hun fik lavet en af dem for Army of Two på sin ryg. Og nu mangler hun bare hendes makker for at lave en. Præcis. Men Army of Two, det er det fucking fedeste spil. Altså, det var det bedste co-op-spil, altså couch co-op, altså sådan ever på konsol. Mm. Det synes jeg virkelig. Men det gør, altså, du kunne også godt lide det. Fuck ja. Yeah. Og couch co-op betyder? At der er split screen. Ja, okay. At man sidder og spiller på den samme konsol, og så kan man sidde og kigge ind i den samme skærm. Det er lige sådan, der mangler sådan, i fremtidens spil, for du nævnte Worms, som jeg synes også, det er lang tid siden, jeg har set den. Jeg har set en ny måde at fortolke det på, for det fede var det også, for det var simpelt. Ja. Altså, dengang det blev for kompliceret, for det var bazookaen og granaterne. Det var fedt. Og så begyndte det at komme alt muligt andet, så blev det sådan, det kan jeg ikke lige være med på. Men mangler mere spil, hvor man kan sådan hygge sig på den måde, man kan sidde med nogle mennesker. Næsten Wii gjorde det, da det kom. Det gjorde sådan et simpelt spil. Det burde næsten være fremtiden i stedet for. Altså, Worms kom jo med noget, der hedder Worms 3D, og det blev aldrig den store succes, fordi at Worms er ligesom, det er en skærm, det foregår på, og så kan man zoome ind og ud, og det er det. Men den der 3D'en der, den faldt jeg helt 100 på, og jeg havde så nogle andre makker, der gik i præcis samme fælde, og vi mødtes faktisk en gang om ugen. Det var som at gå til badminton. Vi mødtes en gang om ugen. Gerne lige efter, der havde været samme dag, som der så kom Game of Thrones ud. Fordi så kunne man så sætte Game of Thrones om dagen. Og så kunne man så sidde og snakke om Game of Thrones afsnittet, mens man så sad og spillede Worms. Og det var sådan noget fra klokken 20 til klokken 23. Ja. Og det blev tit fra klokken 20 til klokken 02 eller sådan noget. Hvor det sådan lidt... Altså Johnny Hefti, der bare sådan... Han gider ikke at spille sådan nogle spil der. Ja. Han kan godt lide selskabet. Ja. Men der er ikke bare sådan fucking boks over det. Han elsker jo, hvis jeg spiller sådan noget som sådan noget Grand Theft Auto, det synes han var som at se en film. Fuck, det var fedt det der. Men hvis der er sådan fuck Worms. Apropos Worms, altså sådan, da jeg skulle møde en af Michaels makkere for aller første gang, det var, det skovscenen, eller hvad er det hedder derude i, og der hvor I skulle spille sammen med Suspekt, hvad var det den hed? Den hedder Skovscenen. Ja, Skovscenen. Så skulle jeg møde hans makker Kaffe. Åh nej. Det var en af dem, jeg spillede. Ja. Og mit første møde med ham... Altså først, så skal man... Lige... Ej, det er bare, fordi jeg ved jo, hvad der skete, altså. Jeg skal lige forestille mig, at det er sådan en dude, at han sidder og spiller Worms med. Altså en, der spiller meget og sådan noget. Okay, det kriterie, det led han op til sådan en gamer-type. Og så... Så havde han, pimpet whisky hjemmefra, eller hvad var det? Jeg drukket lidt hjemmefra. Ja, det var fandme god stil. Altså sådan, julestilen, ja. Ja, netop det der med, sådan, så kommer man ikke og nasser på andre, når det er, at man er, når man er blevet inviteret til koncert. Sådan der. Og så det næste, jeg så, det var bare, at han brækkede sig i sin æg. Og sådan, han var pisse sød, skat. Godt. Ja, det er en god makker, du har. Så der var faktisk ikke nogen punchline ud, når du bare lige skulle sige, at jeg havde en makker, der brækkede sig i en bus. Nej, men jeg synes bare, at det var mit første møde med en af dine gamergutter, hvor det var, du har sagt, Christina, du skal møde ham her. Ham har jeg spillet rigtig meget Worms med. Men nu, hvis jeg nu bare siger, hvis du tager alle de makker af mine, som du har mødt, der er first impressions last, og der vil jeg sige, flertallet har da chokeret dig. Ja, selvfølgelig. Så er der alle dem, der har fået stjålet deres ting og sådan noget sådan løbende hen ad aften. Ikke af mig, men... Kasper G. Nu har jeg... Det er sjovt. Nå ja, Kasper G. Kasper G. der siger den her ting. Vi er op til Johnny Heftis 50-års fødselsdag. Og så, jeg møder ham første gang. Og jeg skal noget. Forresten, det er dig, der oplever det, så måske skal du selv fortælle det, i stedet for jeg fortæller det via din oplevelse. Nej, altså det er fint nok, du fortæller det. Altså, jeg fortalte det jo bare som... Og du kender jo Kasper bedre, end jeg gør. Det var bare lige sirener derude. Nej, det var bare... De kører i ring. Jeg tror, det er fordi, de kører race herude. Der er en masse biler, der kører race herude i området, gangster. Så de kører rundt for at se, hvor de kan køre race. Nej, det er simpelthen bare, så er jeg væk, og så siger Kasper til Christina, og han er sådan, han laver stemmer. Altså først, så siger han til mig sådan, hey, ej, jeg synes, du er... Altså sådan, han sagde til mig, så han prøvede at sige, at
at jeg var en pæn pige først. Det var flinkt. Ja, det var flinkt af ham. Og så siger han... du skal bare vide, det er fordi mig og Michael, vi har faktisk kendt hinanden længere end Michael og Johnny Hefti. Det er fordi, vi har faktisk lavet sådan en plan om, så gør vi os bare begge to mega gode venner med ham. Og så når han bare er sådan rigtig tryg i vores selskab, så skal han bare ned med nakken. Og jeg stod bare sådan det. Og lige til han, det er Johnny Hefti, 50 år. Og jeg kender ikke rigtig nogen. Altså, jeg kender Michael og Johnny Hefti, og så har jeg lige lært ham her Kasper at kende, og jeg var sådan, nå, okay, Kasper, Det er en rigtig måde at gøre det på, det er en rigtig måde, man skal satse bare lige ved dig. Så kommer sådan, jeg satser og siger noget helt vildt åndssvagt, for det gør jeg ofte, Christina Mosser. Så kan man huske folk. Jeg er Kasper. Nej, men altså, du vil gerne have publikum på. Det der forskellen er. Du vil gerne statsminister publikum. Jeg vil også grine internt. Jeg vil næsten gerne. Jeg har ikke noget med at sige noget virkelig, virkelig dumt. Og hvad alle folk føler sig utilpasset, for i mit hoved er bare, det er fucking griner, ja, det her. Det er ubehageligt. Men det altså det der, jeg stod bare sådan, okay, så Johnny Hefti, han skal ned med nakken. Okay, fedt. Det var bare, jeg havde ikke lige regnet med det. Jeg var lidt i chok. Men hvad som det værste spil af alle, skal jeg så bare lige på? Nej, det værste spil af alle. Spil i sådan noget som fucking FIFA. Jeg synes ikke FIFA det er det værste spil. Altså sådan, FIFA det er sådan okay. Jeg er okay nede med FIFA. Jeg har ikke det store issue med FIFA. Hvis de her falafler var et spil, ja, så ville det være det værste spil. Hvad var det? Jeg er meget skuffet. Jeg har ikke lavet falafler. Det. Nej, men jeg... Er de tørre? Jeg tror, de er lidt tørre. Jeg tror lidt sådan... Skulle have varmet. Du ved, min fordom der, jeg ved godt, at det kan godt være, at du er Astanazi, eller hvad fuck er, du kalder de der? Askenazi. de her, det er din mor, hun... Ej. Han siger bare... Men jeg vidste ikke, hvordan skulle jeg vide det her? Jeg ved ikke, jeg har aldrig falafler. Jeg har lavet aldrig noget. Jeg må da ikke sidde og brokke mig. Man skal ikke skue give en hest i munden. Jeg forstår ikke, hvad det betyder. Men du må gerne brokke dig. Men Basse, det værste spil i verden. Hvem Basse er det? Det er dig, der bliver kaldt for Basse hjemme ved os. Ja. Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Jeg tror ikke, jeg har et værste spil, men jeg har et. Jeg har nogen, jeg synes, der er min yndlingsspil. Altså vel? Sådan, og ja. Desværre så er det sådan, at de er sådan nogle PlayStation exclusive titler, men som er så kommet på PC efterfølgende, og det er Ghost of Tsushima. Og så Last of Us kan jeg også godt lige, den kan jeg godt lige tage med os. Den synes jeg faktisk også. Men lige bare, hvad er værst at sige, det sådan Ghost of Tsushima eller sige Ghost of Tsushima? Er det sådan lidt for jysk at sige det på jysk, eller er det lidt for appropriated at sige det sådan på sådan Tsushima? Jamen altså i starten sagde jeg Tsushima. Tsushima, ja. Jeg har engang spillet, hvad hedder det, Trail Pursuit, hvor vi jeg blev spurgt omkring, hvor ligger, hvad hedder det, den her søen. Hvad hedder det? Oregon. Hvad? Oregon. Oregon. Ja. Oregon. Ja. Ja. Og så er Japan. Og det passede ikke. Det var i mellem USA og Canada. Jeg kender ja. Det er Oregon. Han sagde det bare på japansk, han læste op til mig. Og Oregon. Så hvis man så udtaler ting, man kan udtale ting forkert, som jeg kommer fra Skanderborg. Jamen jeg har selv prøvet det bare sådan, jeg har aldrig smagt det der, hvad siger du, pianut? Hvad er en pianut? Ja. Det ved jeg simpelthen ikke. Nå, peanut, nå, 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 hotellet. Du snakker... Radisson. Radisson. Jeg kan sådan udtale alting på iransk. Hvis man siger det til mig, så kan jeg sige det på sådan, i den iranske måde at gøre det på. Christina. Er du fra Iran? Ja, jeg er fra Iran. Ja, fra verdens bedste nation. Og jeg så jo lige, de havde gjort det, at de havde givet en mand skylden for det der angreb på flyet. En mand. Ja, selvfølgelig gør det. Det er en mand, der gjorde det. Det er ikke flere mennesker, der skal skylde for det. Nej, det er den nemmeste måde at komme udenom et eller andet angreb. Det er at give skylden til en mand. Hvordan kommer man så fra Iran? Altså sådan, hvordan...
Altså sådan, man tager skylden for et flyangreb, og så... Altså, kommer man med et fly, eller bliver man født? Den er svær, eller, den her, for det handler om den rigtige historie, eller vil du have den officielle historie? Ja, jeg vil historie. Gerne. Jeg vil have den rigtige. Skal det blive en lang en? Jeg vil ikke have den officielle, jeg vil have den rigtige, bare lige hurtigt. Ja. Tag lige en bajer imens. Men den rigtige kommer uden for podcasten. Okay. Nej, det er for sent. Det var en efterårsdag, 13. september 1983, jeg blev født. Vi er allerede der. Ørnen sagde, den er allerede alt for lang. Det var en efterårsdag i september 83. Jeg kan fortælle det her ting. Og det var syd for Teheran. Vi betalte en smule. Sutter han. Vi betalte en smule. Vi vil gerne til Norge. Norge fandt ud af, at Danmark først, så derfor vil vi Danmark. Okay. Så det er derfor, vi gjorde, altså, men der er alle mulige grunde til, at man flygter. Men mest på grund af, at vi vil gerne have dansk penge. Norsk. Og stiger cykler. Ja, norsk penge var det selvfølgelig bedste. Det er oliepengene deroppe. Vi er oliemennesker og iranerne. Men du er italiener jo. Halv italiener. Ja, min mor er. Hvad laver du fuck her? Hvad fuck laver du her? Ja, jeg ved det heller ikke helt. Hvordan kommer vi fra Italien her? Jamen, det er faktisk så sjovt, fordi så sidder vi hjemme med mine forældre her forleden, og så fortæller min mor så, at hun havde læst. Altså, hun har gået på nonneskole i Schweiz i 2 år. Og så har hun jo så åbenbart... altså nu, det lyder som om, man har gået på... håndværkerskole, så når for at blive håndværker, din mor hun gik jo altså ikke på nonneskole på den måde, at hun var ved at blive nonne. Din mor hun blev undervist af nonner. Ja. Jeg tror hun skulle være nonne, var sådan det som pikke i hovedet. Nej, hun blev undervist af nonner, jeg ved faktisk ikke hvad. Var det planter eller sådan noget? Hun læste op biologi, ja. Ja, og så... Jeg ved meget mere om det. Så havde hun åbenbart sommerferie, og så tomlede hun så åbenbart til Danmark. Nå? Og mødte en lastbilchauffør, der hed Torben. Som er din far? Nej. Nå. Som ikke er min far, men som er en mand, hun giftede sig med og fik et andet barn med. Og så tog han så ud og køre igen. Og så, imens han var væk, så... Så mødte min mor sammen min far. Undskyld. Ja. Mens han var væk, så mødte hendes mor hendes far. Ja. Og så fik de dig. Har de kun fået dig? Ja. Så jeg er også på en eller anden måde enebarn, Christina. Og så blev du født i, i Greve? Nej, Ishøj for helvede. Ishøj. Og så flyttede I til Greve? Ja. Og så havde jeg min pigebande. Og så blev du leder af en pigebande? Sammen med Mulle. Mulle. Christina har været leder af en pigebande. Nej, hvor sejt. Ja. De tæskede de andre piger, og de havde alle sammen flætninger. Ja. Altså, men det var så fedt, fordi at... hvad var det nu? Pink Ladies fra Grease, de er faktisk Andreas baseret. Baseret på, Christina siger. Er det ikke Andreas Bo, der havde lagt det der billede op af Mulle? Jo. Andreas Bo, han er kæreste med min gode barndomsveninde, Mulle. Hende har jeg mødt et par gange. Ja, hvor hun havde flætninger og sådan noget. Det var dengang, vi havde vores pigebande. Ja. Sjov. Jeg kunne godt se hende faktisk være som en... Men hun sad og strikkede backstage. Ja, hun ja, vi er mega hardcore. Det vil sige, da Andreas Bo, han lavede sit soloshow nede på Play, ja. Der sad hun og strikkede, fordi at vi... Han har lavet den flere gange, fordi jeg ved, da vi var nede og se hans show, der hamrede vi drinks. Hamrede det drinks der? Og lad os sige sådan her, der blev ikke strikket. Nej. Nej, det var sjovt. Simpelthen ved det aldrig, at der har været gangster nok. Fordi hvis der har været gangster nok, normalt folk, der har været bander, siger bare, at det er forfærdelig tid, jeg kom ud af den, og det var bare, og jeg håber, at jeg ikke bliver slået ihjel. Hvis man ikke har været en rigtig bande, ville det være, at det var fedt, dengang jeg var lille, ikke? Det var en bande, hvor jeg tæskede folk, og det var mega sejt. Jeg gik med sådan en kniv. Jeg var helt vildt sådan en springkniv. Men er det ikke noget med, at hun har en butik, hvor hun strikker, eller hun laver noget? Jo. Det er hun, derfor, hun... det er fordi, han sagde sådan, hun er på arbejde lige nu. Nu har jeg lyst til at fortælle sandheden, men det må jeg ikke gøre ind. Det må man godt have. Det er sandheden. Nej. Ikke hvis det er noget, han ikke må. Men hvorfor? Det ved vi. Altså måske... Hun pimper old ladies. Ja, nej, skat. Nej, men en del af deres virksomhed går ud på, at de faktisk hyrer folk, der godt kan lide at strikke. Og det er typisk ældre kvinder. Okay, ja, selvfølgelig. Og så siger de, vi har den her opskrift. Kunne det ikke være sjovt at prøve at strikke det her? Okay. Ja. Det lød ikke forkert, før Michael sagde det. Pimper old ladies. Det er en bedre historie. Men det er klart, hvis hun ikke kan nå at strikke alt det der selv, og hun har en god... Han sagde noget med, at hun... Ja, altså, god aftale. Ja, har man god aftale, og man har jo lavet en opskrift.
Ja, ja, lige præcis. Og så bare sådan et, hey, kunne I ikke tænke jer at prøve at strikke efter den her opskrift? Jeg har også en skofabrik i Bangladesh, hvor jeg har små børn, der laver det. De elsker det her. Jeg gerne tjene nogle penge. Young ladies. Men hvad så når, nu om lidt, så kommer der jo zombier, og så går strøm jo efter ikke ret lang tid. Hofor, os, der bor tæt på Hofor, har måske lige lidt længere tid at løbe på. Du vil ned til vandtårnet? Jeg vil helt sikkert. Nej, det er bare, hvor jeg løber hen, når zombierne kommer. Nå, okay. Så vil den så være i Tårnby. Men så kan vi jo ikke spille computer. Der er mange vandtårn. Men jeg, det er bare det, jeg tænkte, der var tættest på jer. Er det den, som jeg siger, når vi skal køre ud til motorvejen? Ja, nej. Det er den i Tårnby. Ja, eller også er det den, når det er, vi Vandtårnby. Kører. Vandtårnby. Er det Tårnby. Den fra City Swingers, og så den ned mod Philipskirken. Jeg vil ikke løbe ind i City Swingers. Er der et vandtårn dernede? Ja. Nej, der er et vandværk. Ja, der er et vandværk. Jeg boede jo i Philips. Jeg boede på Højdevej før. Er det rigtigt? Ja. Ned i dødsfælden. Jeg boede nede lige... Højdevej 25B. Jeg boede ved nummer 43 eller sådan noget. Det var nede ved... Helt nede ved kirken. Kirkegården. Mm. Jamen, du ved godt, at det er... The place of det hedder crime. Jo dødsfælden. Ja, det er Ammermandens døds... Der er flere mor, der åbenbart er sket på Højdevej. Der er også en hjemmehjælper, der har dræbt en på Højdevej. Jamen, jeg er altså også... Jeg kan også godt sige, at nogle gange, at jeg har begyndt mere og mere at bare cykle. Det er lidt nemmere herude, fordi bussen er besværlig at tage, når man skal hjem. Men helt apropos den der text me when you get home, der var hele den der rute fra Amagerbrogade og så ned ad Højdevej, og så lige ind. Der var altid en lille bit smule nervøs. Ja, Kirkegårdsvej, den er ikke sådan altid helt før. Jamen, det var ikke Kirkegårdsvej, det var fra Amagerbrogade ned ad Højdevej. Faktisk. Det var helt ned til kirken. Hvis du tænker på, at vi boede nummer 22, og så skal længere ned. Jeg boede helt ned ved Aldi nærmest. Ja. Ned mod Bedemanden. Ja. Ja, nede ved Bedemanden. Nede ved restaurant Flames. Ja, lige præcis. Har jeg set, hvor mange Bedemandsbutikker der er på Østerbro? Det er fantastisk at se. Der er virkelig mange Bedemandsbutikker over det hele. Er det rigtigt? Ja. Østerbro, der var mange, sådan børnehaver, og så det, hvad hedder det? Altså, jeg forestiller mig nogle gange, at der er lige så mange Bedemandsbutikker, som der er frisørsalonger. Men det, jeg faktisk er mest skuffet over, det er, at frisørsalonger, de har sådan nogle... Smarte navne, ikke? Mm. Apropos smarte navne, ikke? Så gad du godt indtil en bedemandsbutik, sådan indtil den døde kolde skulder? Jamen lige ude på Amager Hospital, der er der jo faktisk en bedemandsforretning, der hedder Ligkiste Magasinet. Ja. Nice. Hvor man bare tænker, Ligkiste Magasinet. Ja. Men wow. Og henne af Kirkegårdsvej, der er der jo den der, det er også henne ved hospitalet, der sælger de jo fadøl. Wow. Det er tæt, når man er flyttet væk derfra jo. Ja. Der sælger han kiosken. Jeg er klar på at besøge dem igen. I kiosken henne ved Italiens vej, der ligger, der sælger han fadøl. What? Altså bedemand? Nej, ikke bedemand. Nej. Altså der er Ligkiste Magasin, og så lige efter, så er der harmonika. Ja, harmonika. Der sælger de harmonika, og så den har jeg faktisk derefter, været inde i. Så er der sådan en bar. Det er hvorfor? Sådan, ja, fordi jeg skulle have lavet harmonika. Nå, okay. Derfor. Af god grund. Jeg skulle have repareret med Monika. Jeg elsker spørgsmål, det er sådan, man får svaret på det. Tænker man, det er flere spørgsmål nu. Hvor mange spørgsmål kommer efter næste svar? What? Jeg skulle reparere. Det er Monika. Jeg kan ikke gå ind i det her. Beef. Ja. Siger helikopteren, de flyver over os. Det er bare så... Det er zombierne, der kommer jo. Hvad sker der herude? Hvor er det, I bor? Ja. Hvor er det, I bor? Det siger I ikke i podcasten. Nej, nej, aldrig. Altså, jeg har jo kommet til at sige tidligere, det på Amager. Jamen, det er, fordi vi flytter location. Nok? Jamen, det er faktisk ikke Amager, det her. Nej, okay. Og det er jeg jo ked af. Jeg vil jo rigtig gerne have postnummeret Amager. Det får jeg ikke lov til. Wow. Du er ikke så ghetto længere. Nej, det er lavet. Sandy West. Åh nej. Jeg skal tisse samtidig. Jeg vil gerne snakke om selv. Nej. Ja, det vil jeg faktisk også gerne snakke om, før jeg hører programmet. Ja. Jeg har også har du sige. Hørt det? Mm-hmm. Nej, jeg har ikke vil høre det. Jeg har hørt det. Okay, vi holder en lille pause, så kommer tilbage igen, så hører vi omkring Sandy West. Spændende. Jeg vil også høre. Dejligt. Hvad skal jeg høre? Shit. Jeg skal også. Så er vi tilbage igen, efter vi har tisset af. Mm. Husk, du har tisset. Nej, jeg tisser heller ikke. I tisser bare i bukserne, I bliver siddende. Mm. Som rigtig mænd, heteroseksuelle mænd, tisser bare, hvor det sidder. Ja. Det er ulækre. Vi skal snakke om Sandy West. Åh ja. Hvad fuck er det med Sandy West? Jamen, der er ikke noget med Sandy West. Nej, jeg kom bare til at skrive til Christina sådan, hey, i øvrigt, har du lige set, at Radio Loud, de har et program med Sandy West?
ja, der hedder Offrene. Og så, så skrev Christina, nej, det har hun ikke set. Og så, så hentede jeg programmet og hørte det. Men det der er med Sandy West, det er, at hun har jo mistet en storesøster, der er blevet dræbt. Hendes storesøster er blevet dræbt af hendes mand. For, jeg ved ikke, hvor mange år siden. 10 år siden måske. Og så Morten Messerschmidt er en wannabe Sandy West? Exactly. Det er skidt. De havde ikke nogen børn, så Sandy har ikke adopteret nogen. Okay. Det er der forskellen er. Men så er der det, der hedder Mørkeland. Kender I programmet Mørkeland? Jeg kender så meget Mørkeland. Ja. Jeg har tvunget Michael til at høre det. Mørkeland, det er, ikke, det er faktisk ikke noget for mig, egentlig. Jeg synes ikke, det jeg hænger ikke fast i det. Det er fint nok, men jeg har ikke hængt mig fast i det. Men der er rigtig, rigtig mange, der elsker Mørkeland. Men der var et af episoderne, der snakker de om det her mor på Sandy Westes storsøster, Janni, som blev slået ihjel. Og så snakker de om det, og Mørkeland har fået kritik for at være sådan lidt en fnider podcast omkring, at de griner lidt af mor. Og det Sandy West så har udtalt, det er, at hun synes ikke, at mor altså, skal være underholdning. Mm. Det. Altså hun synes ikke, at det her med, at der er blevet slået ihjel, skal være underholdning for andre mennesker. Så krimiprogrammer og true crime og sådan noget. Ja, men det synes hun ikke skal være underholdning, og det har hun lagt meget vægt på i mange år efterhånden, er det jo så, hvor at hun ikke synes, at det skal være det. Nu er der så sket det, at Sandy West har lavet en podcast, der handler om at være offer i morsager. Mm. Mm. Og det var det, du, Christina, skrev til mig om, at du havde skrevet en kommentar. Ja. Til opslaget på Loud. Hvad skrev du, skat? Ja. Okay, det skal du høre, skat. Jeg skrev sådan, spiced, prik. Er Sandy West ikke en, som synes, Mørkeland er mega nederen? Spørgsmålstegn. Ja. Eller noget i den stil. Ja. Og så gik hun ind personligt og svarede på det. Så var hun selv ind og svare på det. Og så svarede hun, at nu skulle jeg ikke revse programmet, inden at jeg havde hørt det. Og så var jeg bare sådan lidt, okay, hvor i min kommentar er det lige, at jeg har skrevet, at jeg revser dit program? Altså, du lægger lidt ordene i min mund, føler jeg. Ja. Helt sikkert. Ja. Og så skrev hun bagefter, hej Stine, skrev hun så. Jeg synes, du skal høre mit program. Okay, du fliser, som om du er med i Mørkeland. Er der lige nogen, der er blevet slået ihjel i nærheden af dig, eller hvad? Ej, men jeg synes bare, det var fordi, det er sådan lidt fjollet, at hun skriver sådan til mig, at jeg skal gå ind og høre hendes program. Ja. Og det er... Hvorfor er det fjollet, skal... Nu sidder jeg faktisk lige, jeg har lige fundet det her. Har du fundet? Jeg ved faktisk ikke, om hun har svaret mig efterfølgende. Har hun det? Ej, jeg tror faktisk, du er den høflige. Hvem vinder en diskussion? Den, der svarer sidst, eller den, der har ret? det er ikke, du har ret til Twitter eller sociale medier. Nå, ej, men anyways. Jeg følte i hvert fald, at det her, det var sådan lidt... Det virker lidt hyklerisk at sige, at Mørkeland, det er underholdning. Det er lavet for underholdning. Mm. Og at man så selv laver en podcast, som handler om det samme, måske med en anden vinkel, men i princippet det samme. Ja, hun sidder bare ikke og fniser af det. Det, jeg tror, det Sandy West vil sige, det er, at hun tager det alvorligt, og den på Mørkeland tager det ikke alvorligt. Og det er jo der, hvor at smag og behag, hvad kan man lide, og så videre. Jeg forstår da godt, at man, hvis man hører en podcast omkring ens søsters mor, at der er så nogen, der sidder og griner over, fuck, han siger eksmand eller kæresten siger det her, hvor det er sindssygt, så siger han virkelig det, grine. Men ja, for mig, når jeg tænker på sådan, igen, det er skidesvært at vide, hvad folks motiver er, og jeg vil ønske, at jeg tit kunne dømme afsenderen til intention, i stedet for, hvordan jeg selv som lytter til at tænke, men altså, hvad der er underholdende for mig, er jo faktisk heller ikke, at folk de sidder og fniser, men det er da, jeg elsker da, at der er personlighed i en værre. Og hvis et fnis, det afspejler noget interesse for dem, at de faktisk sidder og reagerer, og det er ikke robotter, så det er derfor, jeg tror, jeg godt kan lide de her Mørkeland, som du jo, skat, hun efterhånden har fået pejlet mig ind på. Det der er lidt svært for mig, det er mere, hvis man siger, at... som jeg så kan læse i den her kommentar, du hentyder til, at hun har sagt, at mor er ikke underholdning. Men det er jo underholdning. Altså, de her, ikke mor er ikke underholdning, men alle programmer om mor,
Om de så er for offrenes side, eller det er da stadig underholdning. Ja, ja. Jeg ser det da ikke som folkeoplysning. Det er da ikke et ops-program. Mm-hmm. Kan man ikke sige, at måske problemet er, hvorfor er mor underholdning? For vi kan være enige omkring, mor er underholdning. Mm. Det kan man næsten være enige omkring. Vi elsker, at mor, tv-serier, alt det dokumentar. Du mener, hvorfor de dystreste sider? Ja, hvorfor elsker vi det her ting? At menneskeheden er, hvorfor er det underholdende? Ja, præcis, men hvorfor dyrker vi det? Ja. Ja. Hvorfor har du lyst til at sætte dig op i en rutsjebane? Ja. Du vil da skræmmes. Og jeg ved med Sandy, altså nu ved jeg, nu kender jeg ikke, jeg er ikke sådan mørkeland, men jeg ved med Sandy Vester grin af en 9-11 joke. Ja, ja, ja. Altså grin noget andet mor, eller en anden ting, der er forfærdeligt for nogle andre mennesker, som ikke er sjovt nogle gange imellem. Jeg tror bare, måske, jeg forstår godt, det er svært. Nogle gange skal man tænke på, det handler om at arbejde på sig selv. Jeg ved med, det er nogen, der sad og havde blevet overfaldet, imens de hørte Kim Larsen. Så hver eneste gang, de hørte Kim Larsen, var det forfærdeligt. Så Kim Larsen dør, så er det eneste, de kan høre retten af Kim Larsen. Mm. Skal de gå op og sige, hey, vi skal stoppe med Kim Larsen, eller skal de tænke på, at jeg bliver nødt til at overkomme det her? Mm. Jeg bliver nødt til at arbejde på mig selv, i stedet for at tage min trauma og smide på andre. For det, det kan aldrig ske, at jeg ikke bliver ked af det, at min søster er død eller mor. Mm. Men selvfølgelig er mor spændende, for det er igen den mørke side af mennesker. Hvorfor er vi det? For vi har det nok en lille smule i os selv alle sammen, det her. Ja, og det Sandy West nu går ind og gør, det er, at hun går ind og laver en podcastserie på Loud, der handler om at være offer i det. Altså, så man får lov til at fortælle sin side af sagen. I stedet for at angribe Mørkeland i sin tid, så kunne hun jo sige, okay, Jeg bryder mig, altså, jeg synes, det er færdigt at sige, jeg synes faktisk, det er ubehageligt, når I går ind og snakker om noget, hvor mennesker stadigvæk, de mennesker omkring det her mor, lever stadigvæk. Altså, de findes, og de sørger stadigvæk, og de sørger resten af deres liv, for de har mistet et barn, de har mistet en søster, de har mistet en veninde, whatever. De kommer til at sørge resten af deres liv. Så når I går ind og laver en podcast omkring nogen, hvor mennesker stadigvæk lever, så bliver jeg ked af det, fordi jeres måde at gribe det på er ikke så fin. Hvilket det jo heller ikke skal være. Det skal jo være, nå, hvad sagde de i retssagen? Hvad skete der her? Vi kommer ikke til at tage hensyn til pårørende, når vi snakker om det, altså om mor, eller hvad det nu kan være. Seksuel misbrug, whatever, Harvey Weinstein. Vi kommer ikke til at tænke på Harvey Weinsteins børn, hvis han har det, om hvad de tænker. Fordi det er Harvey Weinstein, der har været en idiot, så derfor, eller omvendt ofrenes børn, eller jamen, det er mange ting, vi ikke stopper med, bare fordi det er nogle, det er livet, der offrer stadigvæk. Jo. Det handler om, det er et offentligt rum. Hele tiden er det noget, men som bliver påvirket af. Jeg tror, ja. Mm. Så det er bare svært at sige det. Og du må gerne føle utryg. Du må gerne blive ked af det. Du må gerne have det. Men det er svært at overføre din kæde her derovre på nogle andre folk, synes jeg er mærkeligt at gøre. Mm. Det er din egen ting. Mm. Ja, altså, jeg har det jo sådan lidt, at jeg synes, at Mørkeland, de gør det på en rigtig fin måde, fordi de netop går ind og researcher så meget, som de gør. Altså, de går ind, og så finder de alle artikler, som for eksempel har ligget på Ekstrabladet og BT og sådan noget. Og så går de ind, og så læser de politirapporterne. Mm. Altså, sådan, så de tager jo al den information, jamen, altså, som der er. Jeg synes ikke, der er noget vej med programmet, faktisk. Jeg har ikke hæftet mig ved det. Nej, men det er bare mere, når hendes kritik ligesom falder på dem, så synes jeg, at det er meget hyklerisk, når det er, hun så selv laver et program, som omhandler det samme, og som bare har en anden vinkel. Fordi jeg synes selvfølgelig, det er pisse synd for dem, der har mistet nogen, altså på den her måde. Men jeg synes lige så meget, at det er, nu tager jeg faktisk fra dig, altså sådan oplysende for os, som ikke har det tæt på livet. At sådan nogle ting, det fucking sker. Og det er fucking synd for dem, der ligesom er berørt af det. Altså sådan, så, og så har de vel også næsten samme tilgang til alle slags mor. Altså, de snakker for eksempel om ham Blade Runner fra Sydafrika. Så skyder han sin kæreste. Og der er ingen tvivl om, han skyder sin kæreste. Men hvad er intentionen bag det? Og man gætter om intentionen. Han prøvede, ville han myrde hende? Var han jaloux? Troede han, det var en mord og alt? Og jeg kan sidde og blive irriteret over, at de ikke kan sætte sig ind i, først og fremmest, den her handicappede mand, som der ikke kan bevæge sig ordentligt rundt i sit hjem. Vi er i en helt anden situation. De er i Sydafrika, hvor at de er vant til at have private vagter, de er vant til at have skydevåben, som er en helt normal del af deres privat værn. Men så sidder jeg også og hører dem snakke om englemageren, som er en kvinde fra slutningen af 1800-tallet, eller hvad det nu er, som der kvæler spædbørn for mødre, der i anførselstegn bortadopterer dem for at undgå dårlig samvittighed og ved, at de bliver dræbt. Og så hører jeg også noget om et mord, der er sket for nylig. Mm. Og med alt sammen, der kan jeg jo sidde og være sådan,
I behandler det ens. Det er irriterende, men I behandler det ens, og det er fedt. Mm. Altså, det samme, der irriterer mig, er også det, der drager mig. At I kan sidde og kigge på det så nøgternt på samme måde. Så ja, jeg er fan af dem. Hende, hun må sgu da bare være træt af, at hun har sagt det. Det var, jeg tror, hun er måske efterfølgende bare... Ja, altså... Igen, og jeg skal slet ikke tillægge... Det må hun jo være. Hun kan have alle mulige intentioner, men... Måske handler det også om, nu hvor jeg har lov til at fortælle min egen historie, jamen så skal de også, hvis du skal få lov til at fortælle din historie, så skal Mørkeland også have lov til at fortælle deres historie. Ja. Altså der er ikke noget forskel på, fordi din historie er ikke mere vigtig end andres historie, bare fordi det er din. Men det er jo også det, der fucking irriterer mig, når jeg så skriver den der kommentar, og hun reagerer på den. Hvorfor er det, hun så fucking ikke svarer på mit spørgsmål om hun havde et problem med Mørkeland? Ja. Fordi jeg stiller hende det spørgsmål, er det ikke rigtigt? At du engang har udtalt, at du synes, Mørkeland var noget lort. Det svarer hun ikke på. Ej, så siger hun, hør prologen. Ja, præcis. Og det er jo sådan en eller anden måde sådan at afvige spørgsmålet fra. Det synes jeg faktisk er lidt vagt. Må du høre noget sjovt? Ja, sig det, skat. Når du skal lige vide, er en fortielse en form for en løgn? Måske. Okay. Den aften, hvor Mette, hun lukkede Danmark ned, altså det var 14., 13. maj, 12. maj, 11. maj, 11. i marts. Nej. 11. Jamen, jeg skulle lige spole mig ind på det, et år siden. Men det var 11. marts, der var jeg inde på Aften Danmark, eller ej, jeg var inde i aftenshowet, en af de der aftenshowet. Og Danmark var ikke lukket ned på det tidspunkt. Jeg tror, da jeg var inde og fortælle om, at jeg skulle ind og spille tre jobs mere. Og så blev Danmark lukket ned, og så skrev Sofie Røde, hvad hedder hende, der nederen venstre politiker? Løde. Hendes spændokter skrev sådan, og så juden her var inde i det der program der. Okay, så tror jeg, at jeg kunne få min aften til at gå med noget bedre. Og så skrev Sandy West sådan, ja... Jeg fik også tilbudt at være derinde, men jeg følte hellere, at vi skulle have nogle eksperter ind, og jeg er sådan, bitch, please. Prøv lige, Danmark var ikke engang lukket ned. Men okay, godt, at du var sådan en, der vidste, at Danmark ville blive lukket ned senere på aftenen, og derfor allerede sådan preemptive kunne have sagt nej, fordi du var så god. Men nej, hun mente, at i sådan en krisesituation, så skulle der være eksperter derinde, og der skulle ikke være sådan noget sniksnak. Så sidder hun kraftede mig og sidder og laver det samme lorte fredagspanel, som jeg sidder og laver i Godmorgen Danmark. Så er hun derinde, hvor jeg var sådan, nå, okay. Så du er sådan rigtig kærende om Danmark. Men hvis det tager et år, så skal du alligevel ind og sidde og have dine fucking 5 minutter. Var hun der for nylig eller hvad? Ja. Jesus. Men jeg var sådan, åh, Gud. Jeg kan faktisk ikke lide Sofie Løde. Sofie Løde synes jeg er super usympatisk, men det er nok op, fordi hun... har mange af de historierne, man kender, og Ung Venstre løb ind og sådan noget. Jamen, jeg kan se hende tit kommentere på alle, altså på andres artikler, så kommenterer hun, ej, men det synes jeg er bare for dårligt, bla, bla, hvor det bare sådan, og det er der også mange andre politikere, der gør, så jeg siger ikke, at hun er den første, der nærmest, måske derfor, det der får flest likes, fordi man ved, hvem hun er, hun har en høj profil, kommenterer på alle mulige ting, for at bare få opmærksomhed på hendes egen profil, så synes jeg, nederen. Vil du høre noget endnu værre? Ja. Lige så lidt, som man kan lide hende, så for halvandet år siden, der stod Christine og Maja faktisk og drak champagne. Med den eneste af værre end hende. Ej, Værmund. Ej, okay. Støjbjerg. Støjeren. Ja, hvad er det? Og jeg synes, hun er en sød dame. Og hun er pisseflink. Jeg kan godt lide hende. Ja. Men det problem er, at jeg tror, folk misforstår. Jeg tror, det er en ting, folk misforstår. At jeg ved med Saddam Hussein, han var grineren med sammen med. Stalin grineren med sammen med. Jeg vil ikke sammenligne nogen af de tre kvinder med de to. Nej, ja, præcis. Jeg tror, at langt de fleste politikere er grineren med sammen med. Du skal være grineren, for jeg kan sige noget, der er så fuldstændig fucked up. Jeg tror, vi sammenligner... Hvem vil du helst tænke ud med? Med ham der, Lars Bøje, eller hvad hedder ham fra Nye Borgerlige, eller med Jeppe Kofod? Okay, ej, det er to nasty dudes, begge to. Kofod. Jeppe Kofod. Vil du gerne hænge ud med ham? Ham vil jeg aldrig hænge ud med. Jeg aldrig i mit liv. Jo, Frank Jensen. Jeg vil rigtig gerne hænge ud med dem.
Og så vil jeg hele tiden bringe på banen, hvor klamme de er. De kommer til at have deres værste aften i deres liv. Jeg vil hele tiden sige, hvorfor var du så klam, Frank? Hvorfor slikker du folk i ørerne? Jeg vil hellere hænge ud. Hvorfor slikker du? Jeg siger bare, jeg vil hellere hænge ud med Stalin end Inger Støjberg. Og jeg tror Inger Støjberg griner med sammen med. Men Stalin, jeg har hørt, han var griner, han drak, han var hyggelig. Man kunne ikke være så stor en leder, hvis man ikke havde en anden smule karisma over sig. Tror du det? Stalin, jeg tror at hænge ud med ham, det må være som at være hænge ud med Kasper Christensen og så en masse unge komikere. Og de bare sådan Oh, nej. Okay. Måske ikke Stalin alene. I 50'erne, men Stalin i 20'erne. Alene, okay. Alene, ikke sammen med andre. Okay. Man skal ikke være sammen med nogen idoler sammen med andre, fordi folk er forfærdelige omkring deres idoler. Du synes ikke, det er ulækkert at være sammen med dem alene? Sammen med Jeppe Kofod alene? Ej, hvis han bare slikkede mig i øret, Jeppe Kofod. Hvis han bare slagte dig i øret. Slagget mig i øret. Okay, jeg kan mærke, vi er alle sammen lyst til at svine nogle forskellige folk til det, den der podcast. Jeg har ikke lyst til at svine nogen til det. Nej. Jeg siger bare, vi fremhæver bare nogle ting ved dem. Jeg siger bare, jeg lige Stalin. Det er det, jeg prøver at sige, og I ikke er med på det. Det irriterer mig rigtig meget. Det er også mærkeligt, at vi ikke er med på det, altså. Jeppe Kofod, du vil gerne snakke med. Ej, Jeppe Kofod, altså. Hvorfor er han stadigvæk i det parti? Så er det godt, at det var lige kommet frem, at det, hvad hedder det, du har set det, det der FN altså, vil gøre. Altså det der med de syriske børn, eller hvad? Ja, ja, han vil rigtig meget gerne hjælpe. De danske børn. Vil Jeppe Kofod gerne hjælpe de syriske børn? Men det tror jeg ikke, de danske børn. Det er i hvert fald det, at der det kan få ham fældet nu, i hvert fald, hvis han, altså, men han siger, Mette, hun har en god grund til at fyre ham nu i hvert fald. Ja, det synes jeg er en rigtig god. Men han siger, det er meget problematisk, på grund af, at de er børn, men de er også lækre. Ja. Ja, det er et problem. Det er et meget stort problem for ham. Det er Jeppe Kofods konstant problem. Så får du dem tilbage til Danmark. Jeg vil gerne hjælpe de lækre børn. Jeg vil gerne med. Det er fordi, jeg vil gerne med til Syrien. Ja. Og vælge dem ud. Vi laver en skala, kun 8 og opad kommer på lov til Danmark. Måske 7, hvis vi har plads nok i flyveren. Yeah. I'm hey, shit. Igen, man ved bare allerede, at this is so wrong. Det er ikke mig, det er Jeppe Kofod, der siger det. Det er Jeppe Kofod, der siger det. Det er ikke mig, ikke os. Det er ham. Det er hans udtalelse. Det er officielt. Det er officielt udtalelse. Okay, jeg har det stadig sådan, at jeg synes, at Frank Jensen, det virker bare meget mere sådan... Han er... Altså, jeg forestiller ham lidt ligesom... ikke lægge sig klatten, men hvad var det, de hed? Brune punktum. Det brune punktum. Altså, jeg vil ikke med de fleste. Altså, det er den sang, der kører i hovedet på mig, når jeg tænker på ham. Men når I kigger på Jes Dorf, tænker I så ikke også det? Jo. Nej. Er det altså, rigtigt? Jeg vil sige en gang... Michael, han var inde i God Aften Danmark en gang, hvor jeg så sad nede i venteværelset, eller hvad det var. Og han kom ned og hilste rigtig pænt på mig. Ja. Ja. Jes Dorf. Ja. Ja, selvfølgelig gør han det. Han vil gerne knippe dig. Typisk Jes Dorf. Han sagde faktisk, nej, det gjorde han. Nej, det tror jeg heller ikke. Men altså... Han gav mig en 20'er og sagde... Privatfest hos mig. Jeg mødte Ted Bundy i 70'erne. Han var rigtig sød ved mig. Han gav mig en øl, og vi tog ned i byen. Og jeg forstår ikke, hvad det gav, men han dræbte måske nogle mennesker. Ja. Men fuck det. Han er grineren og hyggelig. Det var vildt sjovt, at han sådan prøvede sådan at sige, at han havde brækket armen og sådan noget. Var det ikke det, han gjorde, Ted Bundy? Han var der sådan en, hvor det var sådan, jeg er handicappet, du skal hjælpe mig. Jeg er sådan en krøbling for sympati for mig. Mm. Og så hjalp de ham med den der surfboard, eller hvad det var. Ja, det var rimelig creepy shit. Så smadrede han deres liv. Altså, han så mig hele, ikke? Ja, han var... Jeg håber, eddermame, at Ted Bundy, han savsøgte dem, der lavede Silence of the Lambs. Undskabens øjne. Mm. Og jeg stjålte det der med at få båret en sofa ind. Det er for mig. Put the cream in the bucket. Men på der, hvis Woody Allens offer, hvis Woody Allens arvinge skal have pengene, den skulle jeg have sagt hurtigere, den her. Hvad så? Det er for sent. Jeg siger bare, at hvis Ted Bundys arvinge, de skal lige godt have en skilling i erstatning for den film, hvis det er Woody Allens... Det siger det helt sikkert. Det er hans kreative proces, det gør det der. Ja, det er hans proces, der har skabt den film. De burde få nogle penge ud af det. Plus, hvis der er nogle andre liderlige mordere, der gør det samme, så skal de også have med penge for dem. Mm. Fuck, man.
Skat flere bajer. Ja. Skal vi, hvad hedder det? Skal vi afslutte podcasten? Hej, nej. Jeg tror, det først nu, hvis det er, hvem skal vi svine til? Ja, og hvad med Radio Loud? Jeg elsker fucking Radio Loud. Kan I lide Radio Loud? Ja. Altså, vi har for en måned siden havde jeg det. Ja. Men. Ja. Altså, sådan, du havde op den sådan lidt i bølger, hvor jeg har det sådan lidt. Nå, men jeg synes, det er meget cool med de der Gameboys. De er meget sjove. Ja. Men det er, det er et program, der er fedt i Loud. Ja. Og det, altså, det er fordi, jeg følger den side, der hedder Loud mig i røven. Det gør jeg også. Ja. Den er sjov. Og den elsker jeg. Ja. Jeg elsker, at de lige har rost, at den der Sandy West. Offerne ligger nummer et. Ja. Den ligger nummer et. Christina, ved du hvorfor? Det var fordi, du gik ind og lyttede på den. Ja, det er min skyld. Det var din skyld. Men ved I hvad? Den ligger ikke nummer et. Nej, okay. Fuck. Den ligger nummer 65. What? Ja, men det er fordi, at den ligger nummer... Fordi den har haft 0 lyttere før. Okay. Nå, så det vil sige, dens procentdel af stedet... antal, hvor mange lyttere det har været, det er det, den er stedet. Så derfor ligger den nummer 1 over nyeste podcast. Hvis man går ind og ser, hvad den ligger under alle podcasts, så ligger den nummer 65. Nej. 65, vil jeg så sige, det er fucking godt. Det er ikke dårligt, når jeg slet ikke det, jeg siger, men lad være med som leder af en station gå ud og sige, at den nye podcast, de har lavet, ligger nummer 1, når den ligger nummer 65. Det er sjovt, at der findes noget så gennemskueligt som tal. Ja. Og så kan vi ikke blive enige om, hvordan det skal læses. Det kan godt være, at du går et sted og poster det her. Nej, fedt. Jamen, så kan vi gå et andet sted og så se, hvad det reelle tal er. Men vi bor i et land, hvor folk de ikke kan finde ud af at se procentpoint endnu. Jeg har sted. Så hvis det er sådan noget med, om vi er stedet så mange procent, og jeg er sådan, nej, du er ikke stedet med 21%, du er stedet med 21%. Altså, vi er ikke enige om, hvad vi fortolker. Sådan noget alligevel. Men Christina, hvad synes du om Radio Loud ellers? Ja, jeg synes, at de har fået rigtig mange penge i forhold til, hvad det er, de laver. Jeg synes, de har fået for mange penge i forhold til, at det er unge mennesker, der aldrig har lavet radio før i deres liv, der sidder og producerer radio for dem. Mm. Hvis du sagde deres til mig... nyhedsoplæsere er... der er ikke noget i vejen med at være en 21-årig studerende i kommunikation, men de har svært ved at læse nyhederne op. Altså, de har ikke læst det igennem, inden de læser. Så de stiller om til nyhederne, så sidder de og læser nyhederne op, så kan de ikke udtale de ord, de lige selv har skrevet. Det vil sige, de har ikke selv siddet og skrevet det. Sådan noget, det synes jeg er et problem. Jeg synes, det er et problem. Og fuck det med 24-7, de er gone. Altså, det er ikke på deres præmisser. Jeg synes, det er dybt problematisk, at der bliver lavet en ungdomsradio for unge mennesker på DAB, som først inden for de sidste 2 måneder har koncentreret sig om podcast. Det synes jeg er et gigantisk problem. Det synes jeg er meget. Men tænk på, hvis du ikke koncentrerer dig om podcast i så lang tid, så når du endelig begynder at sende dem, så ligger de nummer et. Ja. Ved du, hvorfor de ligger nummer et? Og ved du, hvorfor de har flest downloads? Det er fordi de deler deres programmer op i tre. Altså, en ting, jeg synes, der er sådan, at nu har jeg nørdet det lidt. Jeg har været inde og se udbudsmaterialet på Radio 24-7, og så på Loud. Og jeg sad og sagde til Michael sådan, jeg synes, det er helt vildt. Nu arbejder jeg selv i det offentlige, så jeg er vant til at se, hvordan sådan noget udbudsmateriale ser ud. Alt det, der kom fra Radio 24-7, det var sådan noget, der var scannet skævt ind. Og stod i alle mulige forskellige fonts, og CV'er på folk stod også bare sådan, altså hulter til bulter. Altså, det var bare sådan noget med sådan, ej, men jeg har det her, det bliver nødt til at blive på den her måde. Og man kan sige, Radio Loud, det stod bare sådan helt snorlige. Mm. Altså, det var mega kedeligt. Alle dem, der er ejere af Radio Loud, det er sådan nogle gamle middelalderne mænd, som har arbejdet på en eller anden kanal i Jylland et eller andet sted. Men det hele stod bare snorlige. Mm. Og hvor jeg bare sådan tænker, okay, hvis jeg bare skulle have siddet og kigget på materialet, bare sådan, så havde jeg også gået efter Radio Loud, fordi det var nemmere. Lignede nogen, der har gjort sig umage. Ja. Hvor Radio 24-7, det var bare sådan... Men, altså, men det virker mere som om, at Radio 24-7, de lignede nogen, der havde gjort sig umage med at ikke at gøre det mindste, der skulle til. I er godkendt, I skal bare lige gøre det her. Ja, præcis. I skal bare lige sende det her. Det her, det virker sådan, som om, at man tror, at Bertelsen, han har haft et kamera kørende, fordi om lidt, så kommer der en ny film, som ham og Mads, de har lavet, hvor at de så kan afsløre et eller andet shit her. Mm. Det er jo helt vanvittigt, at den mest elskede radio, tænk på, at selv jyder, de gad at downloade 24-7, eller høre det, og så kommer det her i stedet for.
og der er ingen, der gider at høre det. Og det er så fucking vildt, ikke? Fordi man tænker sådan, at man skulle jo gå ud fra, hvad det er, man synes, at radioen kan tilbyde. Mm. Men jeg forstår godt, hvis man er gået efter, hvad man sådan kunne overskue af det, der stod. Mm. Altså sådan, det fandme, det er en lille smule sørgeligt. Men der må også være nogle konsekvenser. Det er jo også det problemet, at der har heller ikke været nogle konsekvenser efterfølgende. For eksempel så har de jo fået Sebastian Dorse til at udforme her, alle deres satiremateriale. Og da de så blev tilbudt at lave radio og fik udbuddet, så sagde Sebastian Dorse, at det ville han ikke lave. Mm. Så det vil sige, at det de har solgt ind, det har de ikke. Det har de ikke. De har lovet så mange ting. Ja, jamen, det er jo også det. Det er jo det, jeg synes, der er problematisk. Mm. Fordi det er ikke noget med Radio Loud at gøre. De har bare fået udbuddet, fordi de har gjort så umage. Fordi de gerne vil prøve at lave lokal, altså ikke noget andet end lokal radio. Men altså, det er jo et problem med at lave alt det her udbud, at man så, en af de store kriterier, det er, hvad kan I tilbyde, og til hvilken pris? Mm. Og så siger de, vi kan tilbyde alt det her. Ja. Og så siger de, det lyder godt. Og man stoler på folk, et løfte er et løfte. Men der er jo også forskel på skal, og hvad der er nice to have. Altså, når man sidder med udbud, så er det her med sådan, I skal kunne levere det her, det er et minimum for, hvad I skal byde ind med, og så er der det her, som er nice, hvis det er, I kan byde ind med det. Mm. Så spørgsmålet er, om det er... Ja, jeg mener, hvis man lover, at man får satire, der er skrevet af årets Frederiksberg-genser, årets Frederiksberg-borger 2004, så fucking... Så skal det handle Sebastian Dorset. Men det er jo kun, hvis det er et krav i udbudsmaterialet. Og ellers kan man ikke fyre dem. Skat, hvis jeg vil have Sebastian Dorset, så skal jeg have Sebastian Dorset. Ja, det skal. Hvad med hvis vi lever i en tid, hvor vi ikke behøver at betale penge til medier? Det burde vi heller ikke. Vi skal kun betale til det, vi gider. Jeg elsker abonnementservice. Det her det er ikke en reklame, men den nye øl, vi drikker, er det, der hedder den nye humlejuice. Den nye humlejuice. Ligesom man i South Africa, der kalder man jo øl for corn juice. Corn juice. Og hjemme, der kalder hun min big... Porn juice. den nye humlejuice, det er en US New England IPA. Hvad siger det? Det her er ikke en reklame. Nej, det er ikke en reklame. Det er det ikke engang. Overhovedet ikke. Næste gang, så finder vi øl. Listen, Tenacious D, that's not the best song in the world. That's not a commercial. Men jeg tænker på, det er mærkeligt, at vi bliver nødt til at gøre. Altså, det er så mærkeligt. Fordi jeg synes, altså alle os, der laver podcast, udover de store medier, der får penge for det, vi konkurrerer med alle radio. Vi konkurrerer med DR og Loud og Radio 4. Det er på en eller anden måde mærkeligt, at vi behøver at gøre det. Nu om dagen er det ikke behov for at gøre det her længere. Altså, jeg synes, det er bare på en eller anden måde, at det snyd, at man kan lave en god ansøgning, og så få 60 millioner kroner. Mm. Eller mange millioner kroner, man får. Men sådan er det, ja. Og det, der faktisk er mærkeligt, det jeg synes, der er ret vildt, det er, at det ikke var Radio 24/7, der fik den. Fordi nu har jeg har jo siddet på det lavet teater i mange år, og siddet med ansøgninger til at søge ind på teater. Og når man er nogen, der ikke, men de ikke ved, hvad man er, så skal man gøre sig ekstra rigtig, rigtig meget umage for at få penge, fordi det er nemmere at give penge til dem, man ved, hvem er, fordi man ved, de laver det ordentligt. Men mindre at dem, der sidder i udvalget, og måske ikke kan lide dem, de ved, hvem er. Lige præcis. Mm. Altså, for mig er det sådan lidt, hvor er det sindssygt, at det, fordi hele min viden omkring ansøgninger og hvem, der får penge, det er dem, der får flest penge, det er dem, der har søgt før og har fået penge før. Sådan er det. Jeg får sjældent penge for noget, fordi folk ikke aner, hvem jeg er, fordi jeg ikke har noget, jeg kan sige. Jamen, det her har fået 5 stjerners anmeldelser i alle mulige blade, fordi bladet gider ikke at komme ud og se det. Men her, der ved de jo, hvad Radio 24/7 er. Jeg vil gå og påstå, at det halve af de gange, du ikke får penge, er fordi folk ikke ved, hvem du er. Mm. Og den anden halvdel af, når du ikke får penge, det er, fordi folk ved, hvem du er. Ja, det kan også godt være. Det kan sagtens være. Altså nogle gange burde det være, at jeg forstår mere med at få penge, hvis folk ikke ved, hvem du er. Jeg forstår mere. Det er en ting, jeg lader mærke til, som jeg bliver rigtig meget irriteret over, var, at Ole Bornedal fik 65 millioner kroner for at skrive manuskriptet på en anden bullshit. Jeg er ligeglad, hvad han skrev manuskriptet for. Han har penge nok til, at han ikke behøver for 65.000 kroner for at skrive det. 65.000 kroner, det hedder man med underbetalt for en borgendag. Ja. Jamen præcis, men stadigvæk, det er en anden person, som er en ung en, der ikke har pengene til at gøre det, skal bruge sin 2 måneders fuldtid, eller 3 måneder, eller 4 måneder på at skrive det. Han burde have pengene. Men Ole Bornedal vælger lige ved at bruge sin tid på at tage de fucking 65.000 kroner, han ikke behov for. Han burde fuck af.
Han burde have 0 penge. Og det er for mange penge af folk, der allerede har det i forvejen, det ikke burde have det. Så det, hvis men, det skulle være, at folk ikke kendte det. Vi har jo sådan noget, man kan få statens kunststøtte til et legat, hvor man kan arbejde i nogle år. Og hvis Lise Vesynius får det, så er det fucking fabler. Yeah. Jeg elsker det. Ej, hvor er det fedt. Noget, som der måske ikke kan løbe rundt i sig selv. Men det kan det jo ikke. Og så kan det, fordi at hun får det her. Mm. Hvor er det fedt. Men der er ikke nogen, der snakker om det. Hun får pengene, og det det, og så kommer der måske et produkt ud af det. Hvis Lars HG, han får pengene, så er der nogen fra et udvalg, der skal sidde og snakke om det. Det er derfor, at det var Big Balls Move, der hvor der er en fra DF, der så siger, ja, men så kan vi jo forvente en plade. Og han bare sådan, nu laver jeg bevidst ikke noget kreativt i al den her tid, bare for at, det er fandme ikke noget, der er DF sponsoreret kunst. Det er jo vulgært, at vi har et udvalg, der kan sige, nu er der 24 kunstnere, der skal have noget. Men det er jo fantastisk. Vi har et udvalg, der kan give 24 kunstnere muligheden for at lave noget i en verden, hvor, tænk på i gamle dage, hvor de store værker blev lavet, og så måske var det kongen gav Shakespeare, dronningen gav Shakespeare nogle penge, og så kunne han så skrive noget. Men ellers, du skulle være, hvis du var smed, så skulle du stå i, der er nogen, der har tænkt den her tanke før mig, jeg ved ikke, hvor jeg har hørt det fra, så nu oversætter jeg bare til dansk, men du skulle stå i 18 timer, og så skulle du sove resten af tiden. Hvis du ikke skulle slå, du skulle slå dine børn en time, og så altså skulle du sove. Så der var ingen, der kunne lave alt det her. Det er jo fantastisk, vi bor et sted, hvor at de netop kan give chancen til. Men det er også fordi, det er faktisk lidt, i forhold til kunst og sådan noget, så man bliver også nødt til, man tjener ikke penge på at lave kunst i Danmark. Man tjener faktisk ikke særlig mange penge på at lave film. Film er det, man tjener mest på. Reklamer er det, man tjener allermest på. Man tjener ingenting på at lave teater, for eksempel. For så når Ole Bornedal får x antal millioner til en film, så tjener han en høj hyre. Det er klart, ligesom en virksomhedsejer eller sådan noget. Det skal han også have, fordi han lægger et stort stykke arbejde. Men hvis det havde været en ung menneske, der havde søgt det, så havde han bare fået mindre, fordi han skulle have mindre. Men lønnen ville være det samme til alle. Det er vildt. Det er bare mega dyrt at lave film. Og man tjener ingen penge på det. Hvor forfærdeligt det må være, hvis de laver Kender du typen? Og så er de hjemme ved Ole Bornedal, og så bor han i en toværelses. Det løber helt skrækkeligt for os. Jeg kunne leve med det. Men hvis du er hjemme ved Preben Clausen, der har en dækfabrik, så er det bare sådan, nå, selvfølgelig har han, han har en kæmpe mausoleum, han har bygget sig selv til, nå, jamen, det er sådan, når jeg dør. Det er ikke engang huset. Huset, det er da et slot, det derovre. Det er sådan, jamen, det er da helt naturligt. Altså, selvfølgelig så må jo lønnen i sig selv, eller kunsten, og må jo være, at han kan skrive sine ting om magisk realisme i krigen i 1864, det er anden gang, vi nævner Malle Brock, så. men nogle gange betyder, hvis du, hvis vi ikke, altså nogle gange, det betyder også noget, hvis du ikke har sat det meget. Nogle gange hvis du har ikke sat det, det er rigtig godt, at vi giver støtte til kunst, men nogle gange kan du lave noget ekstraordinært, hvis du ikke har sat det meget. Det er altid ofte, hvor menneskeligheden er i underskud, som under corona, vi finder på, hvordan vi ikke kan kommunikere med hinanden, og når krigen finder på nye ting. Igen, de ved, at computerspil er hvorfor de er federe, når det er nogle gange er det sværere, så det er federe på grund af, at man skal tænke uden for boksen. Det vil også måske gøre noget ved kunsten, at den skal sulte noget mere. Er det, ikke sulte, men det kræver noget, at du skal tænke uden for boksen til at gå ud over de andre steder. Ja, jeg skal konkurrere med nogle folk, der allerede får pengene i forvejen. Ja, eller man nogle gange satsede på dem, der faktisk ikke havde fået nogen penge. Og hvor man siger, okay, fordi hvad er der i vejen? Eller ikke satse på nogen. Og se, hvem det kan klare sig ud over den. For det er forskelligt. Det er en fordel ved at støtte nogen, men det er også fordel at slet ikke støtte nogen som helst. Det er rigtigt. Apropos kunst og Amager. Altså, nu siger jeg ikke, I bor på Amager, men det gør vi. Hvis I boede tæt på Amager, så skulle der komme et kæmpe kunstværk nede ved Nettoen, nede ved Christmas Møllerplads, som ligner en ordentlig stor buttplug. Nå? Har I ikke hørt det? Overhovedet ikke. Nede ved Christmas Møllerplads? Ja. Ja, når I cykler ind til virkeligheden, det skulle være sådan en, skulle den vej komme op. Og det er blevet beskrevet som en port til Amager. Skal den være og den skal være over 10 meter høj. Nå. Nej. Jo.
Er det ikke hørt om? 10 meter høj buttplug. Det er kun for at undgå, at jeg kravler op på den. En aften i fuldskab og kødhed. Jeg prøver. Så jeg ved ikke rigtig det der med, om kunsten den skal sulte mere. Altså sådan, jeg synes ikke, at vi behøves flere buttplugs på Amager. Jeg synes, vi har 0 buttplugs på Amager. Nej, 10 meters buttplugs. 10 meters buttplug. Jeg synes, at det er på tide, vi får 10 meters buttplug på Amager. Igen, det er Christina, der siger, at den ligner en buttplug. Men som jeg kender Christina, så ligner alt jo en buttplug. Nej, men det er bare fordi, at jeg kan ikke komme hjem med noget, uden at det åbenbart er en buttplug. Nej, skat. Nå, har du købt... Ja, Michael, har du puttet kyllingen i ovnen? Jeg troede, du var en buttplug. Er det en restaurant men på det er toppen af den, eller noget? Eller? Er, ligesom, er det sådan en restaurant på toppen af den? Som nej, overhovedet ikke. Den skal være sådan shiny og mat samtidig, har jeg hørt. Shiny og mat samtidig. snor den rundt. Men hvor på Christmas Møllers plads? Jamen altså, lige foran Nettoen. Ja, lige foran den. Så fjerner I den der parkeringsplads. Nej, der er sådan en bænk. Mm. Lige når man kommer over broen fra Christian. Hvad med det der skilt, der står, at man kan købe en fadøl på... Man kan købe fadøl på flaske. Ja, det er det. Ja. det er det ølbar, der ligger inde lige ved siden af... Jeg har aldrig været der, men jeg ser skiltet forbi tit. Jeg tror, de har fadøl. Jeg overvejer tit at gå ind og tage en bajer der. Men så tænker jeg, nej, fordi jeg ser den jo mest, når jeg cykler ind mod byen. Jeg har faktisk hørt om nogen, der har lavet noget for nylig. Vi kommer ikke til at snakke om den her podcast, for jeg har rigtig meget at sige om det, der hedder Clubhouse. Hvad er Clubhouse? Kender I Clubhouse? Jeg kender ikke Clubhouse. Nej, det lyder som et sted, man går i byen. Nu kommer du til at fortælle om det. Jamen, det er ikke, jeg prøver at gøre det kort. Jeg prøver at gøre det kort, fordi jeg kan preache the Clubhouse. Det er en app, som lige nu kun findes på Apple-produkter. Altså på en iPhone. Mm. Og så eller en iPad faktisk for den sags skyld. Fordi det er en beta-version, men det er en form for lydmedie, som hvor man så det er en form for talk/podcast, men det er live. Mm-hmm. Man kan kun være med, hvis man bliver inviteret, og man kan kun invitere andre. Altså så når man er med i det, så jo mere man deltager, jo flere kan man invitere til at være med i Clubhouse. Og så ind på Clubhouse kan man lave forskellige klubber, som har forskellige emner. Og ind i de klubber kan man lave rum. Hvad er det for noget Second Life? Ja, jeg tænker nemlig også det. Og i sidste weekend, der var der en, der lavede... han lavede, hvad hedder det? Kiosk-crawl. Kiosk-crawl? Mm, så man kunne have lyd med, og så kunne man kiosk-crawl sammen med nogle andre, hvis man ved at deltage i samtalerne, og så kunne man kiosk-crawle i stedet for pop-crawl, ikke? Fordi man jo ikke... Ja. Så det gjorde han fra klokken 17, at vi tjekkede ind et par gange, jeg sad sammen med nogle venner. Vi tjekkede ind et par gange på den der kiosk crawl. Og klokken 22 var det stadigvæk i gang. What? Der er der jo lukket for sprudt. Men så stod de i en gård et eller andet sted. Tre mennesker og hørte musik. What? Nå, men det er blandt andet det der. Der er også rigtig meget omkring iværksætteri og sundhed og omkring... marketing og sådan. Hvor stor det? Elon Musk har ikke været kæmpe stor. Elon Musk, jeg hørte jo en tår. Jeg hørte jeg var i et rum, hvor Lindsay Lohan var med moderator. Så det var så det er også en tidsmaskine. Ja, jeg tænker også. Hun var med i det, og ham, der har lavet Family Guy, var inde i det også. Produceret Family Guy, var også derinde og var en del af samtalen. Og senere på natten var Wesley Snipes. Seth MacFarlane. Men, ikke ham. What the fuck, man laver Elon Musk derinde? Elon Musk, jamen han deltager i samtaler og sådan noget. Han er nok den, der har flest følgere på Clubhouse. Nej, men han er jo også sindssyg. Altså, han er jo ligesom den, der har lavet det helt store opsving. Opsving. Og jeg sidder i snak. På Cyberpunk, som bare har været sådan et giga-fail-spil. Ja. Altså sådan, fordi han så har sagt, I kan jo ikke godt spille det i mine Tesla-maskiner. Sådan, what the fuck? Sjovt. Ja. Kan du spille Cyberpunk i Tesla-bilerne? Ja. Wow. Har I iPhones? For det spil, jeg har meget problemer med, for den ikke fungerer så ordentligt, og så er det fucking tilbage. Ja, jeg har gennemført det på... Jeg ved ikke, hvor hurtigt jeg har gennemført det på 2 dage, eller sådan noget. You had me at dildos. Ja. Ja, præcis. Der er alt for mange dildoer i det spil. Hvad? Jamen, okay. Det er jo så en anden fejl, der er i Cyberpunk. Det er, at de har bare sådan... De har lavet alt for mange dildoer.
De har bare tænkt sådan, at det er vildt fedt med dildoer, eller det er sådan lidt sjovt, så lad os lave en masse af dem. Hvad siger du, jeg skal gå ind på, Christina? Du skal hente appen Clubhouse. Clubhouse, ja. Clubhouse. Og så skal jeg have de telefonnummer i min telefon, og så skal jeg invitere dig via telefonnummer. Er det fordi Uffe Holm har været inde over det at lave sine pranks med dildoer? Er det derfor, det er sket? Ja. Ej, men det er sådan, det er sådan mega latterligt. Men åbenbart så Elon Musk, han er enten blevet sweet-talket, eller også så synes han bare, at Project CD Red, eller CD Project Red, eller hvad det er, de hedder, de laver de fedeste spil. Og så har han bare lige name-droppet det i tweets og sådan noget. Og så er folk sådan lidt, så må vi købe det. Det er godt. Har du hørt Elon Musk i podcasts? Har du hørt ham med i Joe Rogan? Eller? Nej, jeg har ikke lige hørt ham, men jeg har set nogle af hans tweets. Så. Okay, for han snakker meget, han snakker lige en takt rytmemæssigt for langsomt. Han siger... Det er kun, når han rører pot ind med Joe Rogan. Det her... Christina, mit telefonnummer, det er 61... 17, 77. Ej, det er bare roligt. Det er Carsten Grins telefonnummer. Jeg inviterer ham til klokken. Vi tager det bagefter. Lige her klokken 1 i nat er der virtuel dinner party. Og så handler det om, der er MC Hammer er med. What? Han er vildt meget på Clubhouse. MC Hammer, faktisk. Som jeg spiller sammen med på Skanderborg Festival. Okay. Den MC nice. Hammer. Han er vildt meget på Clubhouse, faktisk. Så handler det om... Hey, Michael, tager du ikke lige et billede af mig og MC Hammer? Jo, det kan jeg da godt, Johnny Heft. Wow, det blev det bedste billede nogensinde. Hold kæft, de ser godt ud. Hey, Hefti, tager du ikke lige et billede af mig og MC Hammer også? Hvorfor tog du ikke et ordentligt billede? Fordi I stod i dårligt lys. Hva? Fuck, man. Nå, men han er rigtig meget med på Clubhouse. Ja, det handler billede, jeg savner mest. Den næste talker, det handler om, at The Golden Age of Space is here. Og så interviewer de astronauter omkring rummet. Og med sin første kvinde ude i rummet. Som de jo gør lige om lidt, ikke? Er det ikke sådan noget, de gør? Er det ikke det, de har snakket om? Igen? Første kvinde ude i rummet, det er kvinder. Jamen til et eller andet. Nå, okay, fordi jeg kan sådan ikke huske Challenger. Skolelæreren. Ej, fuck. Det er bare så fucking tragisk. Typisk hende. Man hørte lige, hun sagde, hvad er den der knap til? Ej. Det sjove er, at det er så dumt. Det dummeste ved det her er, at os mænd er så fucking dumme. For ved du, hvad det første ting, man smidte i rummet var? En abe. Nej, det var bakterier. Og så var det en hund. Og så var det mus, og så var det en hund, og så var det en abe, og så var det en mand, og så var det en kvinde. Hvor tror du, vi ligger rækkefølgende kloge væsener? Vi har mellem abe og kvinder. Jeg synes bare, det er fucking forfærdeligt, at de sendte Leica afsted. Det gør fucking ondt i mig. Ja. Det er sådan noget, jeg vil ikke se det. Har du set billederne? Nej. Billederne er en falsk billede af ham. Du viser ikke det rigtige billede af ham. Nej. Du viser billedet af ham fra jorden af, hvor han er glad. Ja, jeg ved det godt, men jeg kan bare ikke klare tanken om, at man bare fucking... Men han ville det selv. Han ville det selv. Nej, han ville ikke. Han ligesom Annette Heick ville slikkes i øret. Så meget ville Leica op i rummet. Det skulle vi like, at han skulle blive aflivet. Jo. Han var sådan et gadehund, der blev fundet. Det er fucking ligegyldigt, om han er en gadehund. Han er en fucking sund, dejlig hund. Ej, ikke længere. Han døde. Så smed de bare rummet. en godbid ind i den der. Atmosfæren kunne ikke tåle, ikke? Og hvis en hund ikke kan tåle atmosfærens med høj hastighed, så fortjener det ikke Lego. What? Ja. Det ved vi, at du altså, ikke jeg stemmer stadig for Annette Heick. Gang. Men det er kvinder stadigvæk. I kvinder, I vælger sin mænd ud, før I sender jeres egne afsted. Nej, jeg vælger Annette. Det vil jeg gerne stemme. Hvad er det med Annette Heick, vi skal være ude efter? Hvad er det galt med hende nu? Ej, men altså hun... Udover hun er mega træls. Ja. Hun er bare... Altså hun kan ikke lide andre kvinder. Hun er en såkaldt pick-me-type, har jeg lavet mig fortælle. Ja, der er noget, der hedder pick-me-type. Hvad betyder det? Altså, nu har jeg været sådan i lære som feminist, fordi jeg ikke ved særlig meget om det der med at være feminist. Og så har jeg fået at vide, at der er et ord, der hedder pick me, som er et markat, man kan sætte på visse typer af kvinder, som gerne vil please mænd. For eksempel
godt eksempel, det er den kommentar, meget aktuel af Puk, hvor det er, hun skriver, at hun gerne vil takke alle mænd for at være gode mænd, der følger deres kvinder hjem fra fest. Og bare, har Puk Elgård haft en lang samtale med Jes Dorf, eller hvad? Jamen, det kunne man måske forestille sig. Jeg ved det ikke. Jamen, jeg er ked af, at jeg ikke fik sagt mit Leica-citat. Kan I ikke huske... Kan I ikke huske filmen Mit liv som hund? Hvor der er en ung svensk dreng, der var igennem det skrækkeligste, hans far dør, og moren hun kommer på en psykiatrisk anstalt, og så bliver han anbragt hos sin onkel, og det er helt forfærdeligt. Og så tænker han, men man skal jo sammenligne. Det kunne være værre. Jeg kunne have været rumhunden Leica. Ja, skat. Nå. Anyways. Nej, det der er problemet, det er jo egentlig bare, jamen, så skal du have noget mere. Ja, tak. Okay. Vi kan få en dåseøl, hva'? Du kan få den her. Du kan få en classic. Ja, jeg vil gerne have en øl. Jeg er klar på det. Nu drikker vi classic. Men det der er problemet, er jo simpelthen bare, at hvis det er, man underminerer et problem, og lige nu, der har været rigtig meget fokus på det der med, text me when you get home. Mm. Og hvis man så laver en statusopdatering, hvor det er, der står, ej, men vi skal lige huske at sætte pris på mænd, der bare er forholdsvis normale, ikke? Ja. Mm. Så siger man jo også implicit, at... Ja, så accepterer man, at der implicit er mænd, der er fucked up. Men hvad med dengang, hvor jeg gav mit telefonnummer til dig, og så sagde jeg... Text me when you get home. What? Ja, det var slet ikke det, der skete. Altså, nu skal vi lige sige, Michael og jeg, vi mødte hinanden første gang på Hovedbanegården. Det lyder også bare helt vildt. Okay. Havde aftalt det, eller hvad? Bagudbanegården? Nej. Hvem stod der? Det var... Hvad det siger du om Annette Heik? Vi mødtes med hinanden inde i et glasbur på Hovedbanegården. Ja. Det lyder faktisk endnu mere det værste, du lyver ikke. Jeg lyver ikke engang. Vi skulle spille... vi var begge to blevet inviteret til sådan en showcase, hvor det var, man skulle spille Destiny 2. Mm. Computerspil. Computerspil, ja. Full circle. Ja. Full circle. Og så var vi så på samme hold sammen med Lennart, og vi var begge to sådan... Lennart, han har bare... God røv. Og så sad Lennart bare sådan ved siden af Michael, og jeg sad kun ved siden af Michael, så jeg var sådan lidt, den eneste, jeg kunne kigge på, det var Michael. Romantisk. Og så ved jeg ikke, så kom vi til at snakke om et eller andet, og så sagde Michael, har du set en eller anden YouTube-video med en eller anden? Så sagde jeg, nej, det har jeg ikke set. Text me when you get home. Og så sendte han mig så linket til den der YouTube-video, og det var ligesom det. Godt. Ja. Og så har I været sammen lige siden? Ja, næsten, nej. Hvor lang tid er det, I har været sammen? Jamen, hvor lang tid har du været eksklusiv, skat? Jamen, det er det. Jeg tror, at Christina har været kæreste med mig i 3,5 år, og jeg har vel været kæreste med Christina i 3 år. Det er sgu da godt gået. Det er sgu meget flot. Jeg hæpper på mænd som dig, Michael. Ja, jeg hæpper også. Det er flot. Det er flot, du ikke har voldtaget nogen endnu. Ja. Det ved vi ikke. Han vil ikke indrømme det. Det er ikke nogen mænd. Jeg vil heller ikke indrømme det, hvis jeg har gjort det. Det tror jeg heller ikke. Nej. Jeg har... Voldtaget? Indrømte. Indrømte. Det er det værste, når folk spørger bare, jamen, du har da ikke slået nogen ihjel, eller du har ikke myrdet nogen. Sådan, nej, det har jeg ikke. Du har ikke stjålet det her. Ikke sådan rigtigt. Nej, ikke rigtigt. Altså sådan, jeg tror faktisk, du vil være den, der vil have sværest ved at indrømme det. Du kan ikke engang indrømme, at du har slået op på Facebook. Nej. Ej, men det var bare fordi, at jeg kom til sådan bare fjerne vores parforhold, fordi jeg var sådan, du ved ikke. Jamen, jeg bad bare om, kan du lige trykke på, it's complicated. Okay, hvad skete, og hvornår var det jeres forhold, og hvorfor? I var et forhold på Facebook, og så vælger jeg... Ej, men jeg kan faktisk ikke sådan rigtig godt huske det, men jeg fjernede det bare lige, og så anmodede jeg igen bagefter. Ja!
bare rolig, jeg har slettet Christina fra Instagram og Facebook også på et tidspunkt, hvor jeg var super. Bare rolig. Vi er alle sammen idioter. Det er bare fordi, vi ikke tør at indrømme det over for hinanden. Vi gør sådan lige. Jeg har også gjort op Christina. Jeg gør det op for min ekskæreste, så vi vil ikke høre, hvad du har gjort. Hvor jeg var sådan, at jeg skulle dele eller andet. Jeg følger dig ikke på, eller vi ikke venner på Facebook. Hvad? Jeg må sådan nederen i den periode. Men det kan vi ikke snakke om lige nu. What? Ja, Christina var mit. Hey, boede du sammen med Christina, der var ikke venner med på Facebook? Ja, vi boede sammen. Jeg var nederen. Jeg var rigtig nederen. Det var mig. Helvede, what the fuck? Jamen, sådan er jeg. Jeg er mega. Du skal lige tage dig sammen, ikke? Ja. Være en ordentlig kvinde. Så jeg kan godt forstå, at han sletter mig. Ja, det kan jeg også gøre. Ja. Så kunne hun lære det. Hvorfor er det, at hans ekskæreste... Hvorfor er der et billede af hans ekskæreste på bordet? Vi er begge to rigtig gode venner. Ja, jeg har lige været sammen med Masus ekskæreste i går, faktisk. Jeg har set min ekskæreste før. No. Altså, no hate. Jeg elsker dig et billede af hende. Hun er min bedste veninde. Altså, hun er en af mine... allerbedste venner, og det sjove er... Du må ikke sige, hvad der er på billedet. På billedet. Vi har aldrig fortalt, hvem der er på billedet. Jeg har ikke sagt det, vel? Men alle folk kan regne ud, hvem der er på billedet. Ja, alle kan, der kender podcasten, men du må ikke... Der er aldrig blevet sagt direkte, for hun vil ikke have det. Nej. Okay. Nå, men jeg var sammen med hende i går helt alene. Hun ligner en Tommy Seebach-sang. Ja. Ja, hun gør så. Det er ikke en, der danser disco. Men altså, I var ikke venner på Facebook? Jamen, så sletter han mig på Instagram og Facebook. Mm. Nå, men det er flot. Ja. Hvorfor? Hun var træls. Hun længere tid. Jeg var en lille kælling. Ej, siger du, at du selv var en kælling? Jeg er mega kælling. Jeg er en kæmpe kælling. Du er en kæmpe kælling. Er vi enige om, må han bruge det ord? Og så selv må man vel gerne. Okay, så... Men så sagde han det, og så siger jeg det. Det var noget andet, hvis jeg sagde... Masuk, han er en kælling. Nej, men må han godt selv sige, jeg er det, som I er? Ja, det er spørger ham. Jamen, det er jo ikke... Altså, jeg spejler mig ikke i det der. Jeg er sådan lidt... Hey, jeg er en dronning. Jeg er ikke en kælling. I'm a queen. Dronning. Yeah. Kælling. People with pussies. Ja, altså. Ja. Må han gerne sige kælling? Vi har tænkt på, at no offense, Christina, men han nævner noget. I er... I har større... Hvad? Vi har hvad større, har vi større hvad? Hvad har vi større i? Hvad har vi større? Lovede du ikke, podcasten kun skulle være 2 timer og 20 minutter? Jo, det er rigtigt. Ja. Hvad er det, vi har større i? I har større kønslige chance for at blive kaldt for kællinger, end mænd har. Og når mænd bliver kaldt det, er det fordi, de opfører sig som kvinder. Mm. Og når kvinder bliver kaldt det, så er det på grund af, at de er kvinder. Men skat, de eneste, der kalder en for en kælling, altså, det er jo ens kærester. Okay. Men det handler omkring... Nej, jeg er blevet kaldt sindssygt kælling for det. Ja. Er du der? Nå, jeg har ikke hørt det. Skal vi ind i det nu? Skal vi ind i det? Den er sindssygt kælling. Den er rigtig god. Det er fordi, jeg cyklede på fortovet. Jamen, det var... Jeg troede, det var en anden ting. Det var sindssygt. Jeg troede, det var... Jeg troede, en anden min kælder. Det var ikke sindssygt kælling, det var noget andet. Det var lige meget. Nå, det vil jeg gerne mindes om. Det snakker vi om senere. Det kan vi ikke snakke om i podcasten. Nå, det kan vi ikke, nej. Det er Bosgaard, ja. Nej, det kan vi ikke snakke om. Det eneste, der er værre end at kalde nogen for kælling, det er, når folk begynder med sådan en eller anden etymologisk undskyldning, hvor sådan, det stammer faktisk fra det gamle udtryk, kærlig. Nej, men jeg cyklede på fortovet lige hernede, og så var der en mand, der sådan, så sagde jeg, hey, rolig nu. Måske var mere aggressiv, det kan jeg ikke huske. Slap af. Slap lige lidt af. Måske sagde det. Han var sort, men sagde bare, har du nu kæmpet din fede nære? Og så sagde han noget andet tilbage. Nej, jeg tilbage sagde til parker. Jeg sagde parker. Han var ikke helt sort, så okay. Så sagde han, din sindssyge kælling. Og så stagede jeg min cykel, og så var jeg sådan, what? Hvad sagde du til min cykel? Hvad kaldte du min cykel? Det var en fucking fed cykel. Og så gik han ind, han var bare sur. Jeg var bare sådan... Jeg har cyklet på fortovet, og du kalder mig en sindssyg kælling. Men min tanke omkring det var, jeg blev selvfølgelig irriteret over det og sur over det, men hvis det er hans definition af en sindssyg kælling, en der svarer igen, når hun cykler på fortovet, så har han det godt. Ja, og så tænkte mig, så skal han se mig, når jeg kører bil. Ja, du skal ikke være i bil sammen med mig. Shit. Wow. Kælling, du kan køre bil. Præcis. Hvilken af dem, der er en kæmpe kælling? Ja. Mig?
Der hvor du siger nære, så bliver jeg sådan helt sådan, okay, men du er jo selv jeg må ikke sige det. Så du må godt sige det, fordi du er også ikke hvid. Så ikke. Siger Christina Berg, og så bliver jeg sådan helt... Du er en kæmpe kælling, okay? Jeg lader os smelte i gang. Okay, min far, han siger det. Min far, han siger det mere. Og så skælder jeg ham fucking ud. Ja, det gør det faktisk. Og min far, han er sådan helt... Han er gift med en fra Mellemøsten. Altså, ja. Og så... What the fuck? Og så Michael, når han eller ikke... Eller fra Italien. Du ved, dernede omkring. Altså, Sicilien i Mellemøsten. Jamen, det er det. Og hun er sicilianer. Og så er det. De er ikke italiener. De er sicilianer. Det er noget helt andet. Ja, de er sådan helt... De har været araber i ret lang tid. Præcis. Men så min far, når Michael, han så ikke er med, så er han sådan lidt... Ej, nu kan jeg godt sige det. Perker. Det var sådan, jeg sådan, jamen far, altså det gør det ikke mere rigtigt, at Michael han ikke er med sådan, men han skælder mig ud. Så, det er så mærkeligt. Nu, det første mål, det er ikke engang sjovt, fordi nu sidder vi og udstiller din far, som om, at han er... Men, og han sidder, han leger jo med ordet. Problemet bare, han er for gammel til, at det kan være sådan en... Han er jo boomer. Jamen, det er det, der er problemet. For mig handler det omkring, om du bruger det som en værditing eller beskrivelse. For boomer, heller nære og måske perker, det kan godt være det, som beskrivelse af, hvad en person er. Ikke som værdi. For mig nogle gange handler det ikke om det ord. Det handler omkring, hvis du står i en folketingssal og siger bare, det er for mange tosprogede, det her skole hen. Så lægger du meget mere værdi i tosprogede. Du kunne lige så godt have sagt, det er for mange perker, det her skole hen. Jamen, det siger jeg ikke, for en racist, men du siger tosprogede. Det er langt værre, end du sagde. Altså, du bruger perker som beskrivelse af ens værdi. Værdien betyder langt mere, og derfor er jeg er ligeglad. Det handler om, hvor det kommer fra. På den måde, der er... Det er jo den der Louis C.K. igen med N-word. At sige tosproget er at sige N-word. Mm. Præcis. Ja, det er det. Du får mig til at høre noget andet. Mit racistiske øre kan sagtens oversætte din racistiske tunge. Jamen, tosproget hedder jo ikke, at det er nogen fra Sverige og nogen fra Danmark. Nej. Altså, vi ved jo godt, hvad tosproget er. Og det gør det med en kompliment jo, for det er bedre at være tosproget end etsproget jo. Det er jo i sidste ende bedre jo, langt hvis du har tosproget, men nej, men vi ved godt, hvad vi mener. Og det forstår børnene også godt langt værre. Ja. Så jeg synes, at Folketinget er tosproget væk, I skal bruge perker, og se, hvor mange folk, der siger sådan noget. Der er mange perker i skolen på. Ja. Nej, så siger jeg ikke, det siger ikke højt, så lad mig fucking sige det. Men nu skal du også lige passe på med at... Du skal ikke lige overvurdere. Det er rigtigt. Fordi så kan du sige, endelig! Ja, endelig. Han sagde, vi måtte. Endelig en, der fortæller sandheden på talerstolen. Det er det. Jeg synes, det rigtige problem for mig er ikke en alvorlig Rasmus Paludan er ikke problemet. Problemet er, at alle de andre partier går så meget højere ind til, at Rasmus Paludan kan få lov til at være der. Hvis de var normale som før i tid. Altså, hvis dengang vi snakker omkring at være stueren. Vi snakker om, at dansk politi ikke var stueren. Det var en tid, hvor Socialdemokratiet ikke sagde sådan noget lort. Det er ikke som om DF er blevet stueren. De andre partier bare begynder at skide på gulvet sammen med DF. Og så Rasmus Paludan længere til højre. Mm. Så DF er blevet stueren. Socialdemokratiet er venstre og konservative er begyndt at tisse indenfor. Ja. Det er det problemet for mig. Altså, hvad med tisse indenfor? Nu først og fremmest, mit problem er, at jeg stemmer jo på nogle til at betisse, og det er fucking irriterende. Fordi netop altså, det burde være os, der fløj ned og hæve Socialdemokratiet, og vi burde tage ned og hive danske børn hjem. Men, så sindssygt, vi ikke gør det. Men det er lige præcis rigtigt, og det var os, der kaldte andre for ikke stuerene. Så snart de ikke stuerene, de begyndte at maskere deres tale, så havde vi brug for nogle andre, der kunne tale livet i brusen. Livet i brusen, ja. Præcis. Nu er vi kommet til det punkt, hvor vi snakker om politik. Ja, det er der, hvor man skal stoppe med at snakke. Hvis I derude, I kan mærke, må jeg lige starte med, du må sige, kæft den her klassik er god, når jeg har drukket alle de her speciale, så smager det bare så godt med en rigtig bajer. En rigtig dansk bajer, ikke noget perker nære bajer, men en rigtig dansk Tuborg fra gamle dage. Det er rigtig godt, ikke noget tosprøget lort. Altså, det er jo ikke pilsner lys, det er jo trods alt en klassik, den har lige... Ja. Den har lige sådan syd for Hartsen. Den er lige syd for Hartsen, den her. Tak for, at I var med. Det var fandme hyggeligt, det her. Hey, det var rigtig rart at være inde og snakke om computerspil. Ja. Det var bare mega fedt. Mega meget. Jeg skal hjem og spille computerspil på loud. Computerspil på loud. Ja. Clubhouse. Og Clubhouse. I bliver inviteret. Vi får en invitation af bagefter. Yeah. Tak for, at I var med, og tak for, at I lyttede med. Hey, skat forresten, du bliver inviteret med i en podcast snart.
med Sandy West om, om pårørende, fordi hun sikkert slår mig ihjel i morgen. Ja, men altså, jeg vil gerne have Christina med. Så. Jeg tager med. Ja, Christina, hun tager med. Mm, jeg tager med. Pårørende. Godt. Pårørende. Ja, det vil vi gerne. Jeg har pårørende. Hey, vi vil så gerne være med i en podcast om det. Jeg har så meget at sige. Tak for at I lyttede med. Jeg håber, vi ses ved en anden gang. Ja. Hej hej. Hej hej.